sænke den ned, sådan så der, at vi får... Oh, guys. Nå, I er allerede over på den anden side. Goddammit. Hvad laver du her, Morten? Har I gemt, eller hvad? Ja, nej, det var den... bare... Den har den gemt. Ja, den er lige gemt, ja. Okay, fair nok. Så falder jeg bare ned. Jeg vil stadig lige se, om det virker det. Wee! Oh! Oh yeah. No! hvordan fanden... Nå! Oh. Okay, lad mig prøve noget. Ah, vent på mig, guys! Hvor tog I... Hvordan tog... Oh my god, man. Hvordan tog I over derovre? What the fuck? Okay. Oh my god, man skal virkelig sætte det der. LOL! LOL! Jeg er under vandet uden at dø! What? Jo, man dør efter et stykke tid. Nå, fair enough. Okay, godt så. Hvor... Er det der? Okay. Skal vi have væltet den her ned i? Sådan så vi kan sejle på den eller sådan noget? Nej, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Vi kan gøre eller med bakkassen her. Eller den her kasse her. Vi skal bare skubbe den der. Ah, shit. Sådan her. Nå, igen. Nå, jamen, vi skal bare dø her. Vi er på vej til her. Julemand! Hey, se hvor jeg er henne! Vi sejler på en hånd, vi giver igen. Men lad jer herop. Vi skal skynde os op her, så vi kan komme op over til... De andre, eller hvad? Hvem er politi... Oh, ned på top of the igen. Hvem er politimanden her? Oh, fuck. Oh, shit. Oh, shit. Oh, du klarede den alligevel, gør du ikke? Oh, shit. Jeg er banket ned af dig. Vælde, lad mig lige hjælpe til. Jeg vil lige hjælpe til. Oh, sådan der. Oh, shit. Bare tag den fat. Tag fat i den. Oh, no. Jeg er stadig i live. Oh, fuck. Kan vi trække... Jo, jeg porten? No. Jo. Nej, men lidt. Lad mig lige komme op først. Den røde port. Den røde port kan vi trække til side. Sådan der. Armand, vi kan trække porten ned til side, så prøver jeg flere kasser ind. Vent lidt. Sådan der. Og så prøver jeg lige at få den længere over. Bare hop op. Kan du hoppe op? Ja, næsten. Kom her, Christian. Og vent lidt. To sekunder. Min mave er for stor. Ja. Sådan der. Så vi tager fat i mit ben. Sådan der. Oh shit, nej! Fuck. Vent lidt. Nej, så er vi altså tage kasserne her med ind, mister. Oh, sorry. Men lad mig ikke komme herop, så jeg kan trække ind. Jeg kan lige holde. Jeg holder lige. Må jeg bare skubbe ind, hvis du kan. Fuck. Nå, nevermind. Men prøv at vente. Bare lige, hvad hedder det, tage fat i den her. Jeg er ikke på kasse. kan I løfte den op eller noget? Men vent, I skal tage den herop først, fanden. Eller vi kan også bare gøre sådan her, tror jeg måske. Nej, det kan vi ikke. Vi er nødt til at have kassen her. Åh, oh, fuck, ja, det er godt tænkt. Godt tænkt. Vi har godt tænkt, godt tænkt. Nej, hvad laver du? Vent lidt. Kan vi ikke lige få kassen op? Jeg er ikke engang sikker på, at vi skal herop. Skal vi det? Jeg tror, vi skal bygge en bro. Jo. Vi skal bygge en bro. Vi skal have smidt dem ud i vandet, sådan så de flyder ned til for enden, så vi kan gå på den gang der. Nå, vi skal gøre det. Nå, lol! Det vidste jeg ikke, man kunne gøre. Nå, lad os bare gøre det så. Høj, ho! Oh. Oh, shit. Ej, fuck, nej, jeg er ikke faldet ned, fuck dig! Nå, jeg er ude i vandet med dig, kan du. Nej, hvad klæder du? Han er godt glad i badet, subidubidubi. Nå. Så kan jeg bare søge til de flygtninge, der er ude i havet. Det byver sammen. Come on, bitch! No! Come on, you bitch! Okay. Du er skændet i vandet. Vent lidt, nu vil jeg lige slippe. Arh, du skal ikke tage mig med ud her, men... Jo. Kom her, Christian. Jo. Kom her, Christian. Jeg tror bare, vi skal. Du er min bedste, mand. Kom. Lad os alle sammen kramle. Okay. Hey. Lol, breathing exercise. What the fuck, I think achievement. Og så fik jeg også før. Nå, fuck ja. Fucking mærke. Ah, stop med at knippe mig. Stop! Jamen, vi ses, guys. Væk med. Den sagde safe. Vi kan bare dø, hvis der er noget. Nå, ja. Det gider jeg ikke. Jeg vil gerne lige over. Ordentligt over den. Oh, shit! Nå, fuck that. Jeg dør. Jeg kan lige være så bare nede. Hvad? Så er det skudt, Tommy. Hvad er det, du finder her, mig? Det er mig. Lad mig nu hoppe. Nå, så døde jeg. Whee! Åh! Så letter vi bare oven på hinanden. Bunke! Nej, vent! Men hvad er det der? Hvad er det? Benjamin! Nå, nej, det var mere at få fat i den. Det var mere at få hjælp dem med at få fat i den. Oh my god, no! I verden kommer derop.
Come on! Vi er nogenlunde fucking dødstum. We can't do this! Bare fire mænd. Hvad er det? LOL! Hop på den, hop på den! God damn, Christian, din bitch! Vi skal fat i, vi skal fat i lykken der, og så sætte den fast på båden igen, så vi stopper. Ah, okay. Åh, jeg fik den op, det var bare det. LOL! Det var bare det. Det var bare det. Nej, men vi skal, ikke bruge den til noget. Vi skal have den med, tror jeg. Vi skal have den med. Vi skal have den med. Eller... Nå, nej, det kan vi ikke, never mind. Så kræfter du ikke tage mig i øret. Så bare lykken på. Du har været en slem dreng, dog. Nu er du en slem dreng. Nu skal jeg dø. Oh, fuck, der var det der. Nej, okay. Farvel. Nej, Tommy, prøv at se der. Farvel. Hej. Hvad er du? Fuck dig, din bitch. Der kommer en ny båd nu, når den her falder ned af vandfaldet. Fuck ja, væk med jer. Men I kan ikke længere få fat i den der snor der. Så I bliver nødt til at hoppe ind på land. Ikke her hvor jeg er, men lige der rundt om hjørnet, hvor I kommer over til nu. Nå, fuck, gynger, mand. Der skal I prøve at se, om I kan hoppe ind på land. Okay. Der kommer sådan en indhak. Ja, jeg kan godt se den der. I rundt om. Åh, shit. Nej, fuck, væk med jer. Lad være med at holde mig. Det er bare det, I skal. Nej, jeg kan ikke noget mere. Oh fuck, vi skal herop. Nå, jeg skal over på den. Farvel. Skal over på den anden båd og have kassen, og så sejle herover med den. Hvilken kasse? Du skal på den båd, der er der. Lige forud for. Nå, ja, men hvad for en kasse? Nå, den kasse der. Ja, jeg skal have den kasse der. Men hvordan gør vi det? Hvordan får vi fat i den kasse derovre? og desuden så sejler den ikke, den her båd. Vi tager den her båd. Let's go. Jeg går lige op. Oh, fuck, da. Men det er krok. Vent lidt. Det var mad på lærer, skal du se. Oh. Nej. Ja, der er ikke nok mennesker, tror jeg, til den. Ja, jeg kan ikke rocke den. Ja, så tager det hele roligt, Christian. Nej! Altså, jeg tror, jeg mangler en mere til at kunne lige at være med til at rocke den, tror jeg, eller sådan noget. Vi er på vej herhen. Oh fuck, man. Det er faktisk ikke en kæmper. Oh, jeg har en. Så stille det ud. Ja, jeg tror, jeg skal rocke den, du har. Nu prøver jeg. Det var mig, der tog mig i bunden. Hæ? Oh, fuck. For helvede, man. Oh, jeg har en. Vi skal bare skynde ind på landet der. Jeg tror kassen her, den skal over på den her. Skal den ikke? Ja, så skal den over på båden, og så skal du på en eller anden båd, vi på båden herover. Nej, tror du det? Nå, den skal derover, ja, okay. Vi skal den her. Nej, hammeren løber igennem døren, så gemmer den, så du gemmer døren. Døren lige ud fra. Nå ja. Ja, det kan vi godt, ja. Jeg vil lidt, jeg skal lige op på broen, eller banen her. Og så skal jeg lige trække den. Yeah! I kan slet ikke komme videre. Nå, du behøver se kassen nu, hvis du vil gemme døren. Kassen, den skal bruges herover til. Nej, men det er lige meget, vi kan bare, nu hedder det, split, eller holde for døren, mens de går over. Nå, kommer der en båd til? Det gør der ikke. Jeg kan bare holde for døren imens, Benjamin, sådan her. Nå, men du skal ikke bruge kassen, så du skal gemme døren. Jamen, det er lige meget, vi kan bare holde for døren imens. Jeg fik en achievement for det. Gjorde I ikke det før? Jeg har fået en achievement for det, fordi jeg gjorde det der. Sådan der. Bare stop den. Sådan der. Fik du ikke en achievement? Nej. Men Benjamin, prøv at se her, Benjamin. Jeg kan bare hoppe over den. Jeg hedder også pilot. Se. Hvis der er en, der skal overleve. Så bare gør det i stedet for. No. Men Hammond, jeg har brug for, at du bliver på båden her. Nej, hvad? Når du bruger for båden? Men prøv at se her. Nå, prøv at åbne den. Sådan der. Nej, vent lidt. Hold den, åbne den lige. Men guys, jeg tænker på, kan man ikke bare klatre, tænker jeg, eller noget? Jo, vent lidt. Tror jeg godt, man kan. Klatre? Du kan kun tage fat én gang, det er ikke sådan noget med, at du kan tage fat, og så gribe fat et sted længere hen. Du vil gerne herover med den, okay. Jeg vil prøve at se det her. Det er temmelig svært at få den til at klatre i den forstand, hva'? Sådan ja. Der. Hvordan, Vi kan komme op til den her båd der. Det er bare for, at vi kan. Vent, spawner båden ikke nede ved hjernen længere? Nej. Ikke mere, nej. Wait, hvad? Der er en båd i nærheden af os, men vi kan ikke hoppe op på den. Hello. Nej. Åh, fuck, jeg var lige fandme ud. Hvorfor kan jeg ikke? Eller så er det lige før, jeg skulle bare over. Det er lige før, jeg skulle bare over, og så kunne jeg save den på den måde. Skulle jeg ikke det så? Det kan opprøve, selvom du kan. Jeg bare gør det så i stedet for. Nå, vent lidt. Nå, du prøver ikke at åbne. Hvis du kan
interviewe en af dem, så kan jeg tage dig her. Never mind. Må lige prøve at se, om jeg kan save. Hun savede bare at dø, så. Nej, jeg ved, hvad vi kan gøre. Vi kan tage de her kasser her. Altså, men det er lige meget, guys. I kan bare dø i... Ja, vi kan bare dø nu. Se, vi har fået en år. Fuck ja, altså. Dø er værd. Nå. Nå, hvad laver du? Jeg lærer kassen. Hvad laver du? Goddammit! Kom her! Kom her, ven! Ej, jeg må ikke slå jer så ihjel. Nå, der er faktisk en meget nemmere måde at sejle de både her på, når man er. Du skal bare løbe. Bare stille op i enden, og så løbe. Sådan der. Ja. Gå væk fra mig. Åh, oh, vent, der er en herovre. Der er herovre. Kom herovre. Kom herovre i stedet for. Nå, nej. Holy shit. Hvordan kan man klatre det her? Nej, fuck. Nå. Det var bare, hvis du kan... sådan der. Sådan her. Ja. Sådan der. Jo, vi slip. Det er bare tomme. Kom væk med dig. Help me, you can do it. No. No. Ej, tomme. Jeg tror lige, du kan få mig op der. Hvor fanden kan jeg ikke? No. Hvordan kom I derop? Nå, no, I på hoppet bare, eller hvad? Sådan like, HUDA! Nice. Nej! Jeg er død. Du op, Christian. Fuck dig, mand! Kom her, din bitch, jeg smadrer din mor og din far og alle dine børn. Kom her! Jeg hjælper dig. Hvad laver du? Nej! Stop her! Aaaaah! Sip! Hvad kan du godt? Vent lidt, sådan der. Er ikke meget plads her, shit. Nej! What?! Ej, det er åndssvagt, det der. Hvor skal vi hen herfra? Åh, oh, den savede! Hvem kommer over? Nej. Nå, så kan vi sgu dø. Ja, nej, ikke. Ah, oh, fuck. Nå, jeg har fået trampoline som achievement. Jeg tror ikke, du kan komme derop, Christian. Nah. Det er meningen, du skal over her, tror jeg. Herover. Ja, netop. Oh yeah. Og så skal vi herop her. Ej, shit. Oh shit, oh shit. Oh fuck. Åh, oh, det var svært. Ja. Yeah. Sådan der. Og så op med dig, goddammit. Sådan der. Nej! Nå, no, fuck that shit, okay. Ja, yeah, jeg er kommet her. Hej, hej. Nå, hvad skal vi have? Nå, vi skal skubbe den, eller hvad? Eller træk den ind. Vi skal have træk den over. Ja. Sådan der. Men! Ja! Åh, teamwork! Hey! Hold, vi gør det samtidig. Nej, ikke for mange. Åh, oh, shit. Åh, oh, så skal vi trække os op over, så skal vi... Skal vi have sten med ned i? Det ved jeg ikke. Ja, ja, nå, vi skal, det, ja, vi skal bruge, jeg tror, vi skal bruge sten over på den anden side, eller? Nej, nej, nej. Nej. Oh, man. Nå, ja, jeg ved det, jeg ved det, jeg ved det. Vi skal have sten ind i den der, så den kan komme under broen. Ja, man. Vi skal have sten under broen. Hvordan? Jamen, vi skal bare, det er fordi, ja, den synker jo, og så skal vi bare sørge for, at den kommer under broen. Og så er der måske noget eller andet. Ja. Se der, se der. Men vi skal skynde os, vi skal skynde os ned bagefter. Åh, vi skal komme til den sten. Men det er lige meget. Bare skynd os ned. Goddammit, jeg kan ikke komme med. Ja. Nå, det er muligt at komme derovre. Nå, bare lad blive der. Hvor er stenene henne? Tag sten. Ja, smid sten ud. Smid sten ud. Ja, det er det. Ja, nice. Bare smid sten ud. Hvor fuck er stenene henne? Jeg kan ikke se dem. Nå, jeg tror jeg havde fat i en sten, så var det dine bukser. Nå, jeg faldt ned. Prøv, Christian, du er ret kendt der. Nå, man. Nå, nevermind. Du har den. Du har den bare. Sådan der. Og så kan vi køre videre nu. Skal vi bare gå den vej, Hvad laver du, Tom? Vi skal gå den her vej, så... Tænk hvis man kan slå hinanden sådan. Tror jeg. Vent lidt. Jeg tager aldrig på nogen om sådan. Hvorfor... den her vej lige. Jeg skal lige den her vej først.
Hvad sker der? Ah, nej, shit! Nej, jeg laver det, vi skal ikke. Hvorfor kan vi ikke komme videre? Nej, vi kan ikke komme videre. Okay, vent lidt, 2 sekunder. LOL! Nå, nu virker det, fordi du... ja, fordi... Ja. Sådan der. Spørger ikke lidt. Men guys, skal vi prøve at gøre sådan, så vi alle sammen kommer med? Vent lidt, okay, jeg lige hoppe ud. Bare videre. Gå videre, hvis du kan. Så vi prøver at række herover til mig. Bare du kører bare videre, men jeg tror det er bedst, hvis du gør det, fordi jeg kan jo bare ikke gøre noget. Oh, holy shit. What the fuck? Min krop fucker helt op. Jeg fløj helvede sted. Nu er jeg helt over et andet sted. Seriøst? Sådan der. Ja, jeg tror også. Lad os bare tage herover. Hvis nu vi tog den der. Men guys, skal vi prøve at gøre sådan, så vi alle sammen kommer med derover. Så skal vi svinge i den her, tror jeg. Men, Billetdanser, eller hvad hedder? Jeg er sådan en, hvad fanden hedder de der, ja? De der, der hopper op i de der... Nej, kan vi vide, hvis vi smider den ud over? Nå, linedanser, ja. Jo, ja. Fuck. Men guys, guys, skal vi prøve på den tidspunkt at gøre sådan, så vi alle sammen... Kan du prøve den? På eller? Turen. Nå, ja. Ja. Men hvorfor dør jeg ikke? Det ved jeg. Hvis vi lader være med at fuck op, det hele Christian. Ja. What? Holy shit, du har godt taget det der. Kan du komme op? Kan du komme op? Åh, nice. Nice, du kom op. Og hvordan er det, man vipper det? Du skal bare svinge rundt, ligesom du lige gjorde, men bare sådan står på skrå. Hvad er det? Nå, nice. Bare sådan der. Og så... Nå, det er fordi, du skal op på bjerget der, tror jeg. Eller, what? Nå, kan vi så hoppe derop? Ja, det skal vi. Skal vi det? Nå nej, vi skal over på den anden side her, tror jeg. Er sådan der? Høh! Ja. Hvis det her det virker, så er det flabelt lavet. Vent lidt. No! Hvis det... Prøv at bare prøve at løfte den op på den anden side. Vi skal have en til, den helt stille. Prøv at løfte den, eller kør den på den anden side. Skal jeg prøve? Samme tid, what the fuck? Okay, der. Lol. Wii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 i
ved toppen her. Okay, vi kører rigtig langt op, så kan jeg se. Det regner med mennesker. Hej, hej, guys. Hej, guys. Hej. Kan I se op i toppen? Prøv at se, kigge op. Prøv at kigge op. Ja, det er det. Hej. Hej, hej. Det er en dejlig tur. Hej, hej. Se, jeg kan se mit hus op her. Yay. Jeg skal bare ikke falde ned lige nu. Jesus. Prøv at falde ned. No. No. Fuck you. Sådan der. Nu er jeg oppe i toppen. Oh, yeah. Sådan der. Ja, I er safe nu. Eller er den safe nu? Nu kan I bare smide videre. Hvad skal vi have? Hvorfor dør jeg ikke? Lol, der er sådan en gummibåd derovre. Prøv at tjekke den ud. Nå ja. Okay, vent lidt. Jeg tror, der er nogen, der skal på den der tram. Nej, den skal bare op. Vent lidt. Sådan der. Eller hvad? Nå, vi skal bare løfte den væk, eller hvad? Oh. Nå, ja, vi skal løfte den væk, så den er... Hvad hedder det? Nå, oh. Jeg falder ned igen. Hvad hedder det? Help me. Jeg løfter den... Hvor skal vi hen med den? Bare tilbage med den. Vi skal falde ned. Skal den falde ned? Ja. Nå, den her? Vi skal vælte den. Nej, vi skal bare vælte den. Vælte den der pæl der. Nå. Tror jeg. Hvad fuck gør vi det? Jeg må bare trække den tilbage. Eller... Nej. Kan vi ikke det? Nej. Det er fordi, vi skal løfte den her op på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvordan. Hvordan er det, vi skal have den? Vi skal bare løfte pælen op af sådan smutter eller noget. I don't know. Der skal vand ned igennem der. Ja. Nej, jeg tænker mere, at vi skal fjerne den, så at gummibåden kan gå igennem eller noget. Nå ja. Hvad vil jeg lave, du har? Der er sådan en vej hertil. Er der det? Skal vi gøre noget med den? Hvor? Maybe? Oh fuck. Jeg kan se en trappel dernede, jeg ved ikke om vi skal bruge den. Åh, vent, jeg ved hvad vi skal bruge den til nu.
Vi skal bruge den til at... Nej, vi kan ikke kravle op, kan vi det? Nej, det er jo lige meget. For ellers så tænker jeg på at... ellers så tænker jeg på at smide den hernede, men det giver ikke mening. Vi lægger den henover her. Nå, var det... Er det til det? Nå ja, så kan vi, kan vi køre nedad, ja, eller der? Ja, så kan man køre nedad. Vi skal ja. Bare lige henover. Jo, okay. Nåååå. Okay. Kan vi ikke gøre sammen med men det, over? Men det er jo lige meget, hvis du tager den ned, så kommer ja. Du bare tilbage til, hvor du var før. Jamen, så bliver det... Vi kan brække den. Vi kan knække den. Hvordan det? Hvis vi nu putter den ind i... Nå ja, det er sådan, ja, ja, det er rigtigt. Vent lidt. God, fuck ja. Nej, men det er jer, der har fucket mig op. Stop mig. Lidt til Bahamas hoved. Fuck jer alle sammen. Sådan der. God damn it. Er det den rigtige vej? Åh, så kan det godt være, det gør det. Er det cool? Jo, den skal bare trækkes nedad. Det gør vi med den der måde. Få den ned. Bare få den ned. Åh, fuck the fuck. Sådan der. Og hvis det ikke sker, sådan der. Oh yeah. Ja, så kom der vand ud, så nu kan vi gå i gummibåden og så lade sejle afsted. Ja, vi kan gå i gummibåden også. Ja. Fedt, man. Den røde gummibåd. Er det en orange gummibåd? Nej, shut the fuck up. Fuck you. Jeg vil gerne hoppe derop. No, man. Væk med dig. Jeg vil med i gummibåden. Oh no. Hvorfor er det med en vip gummibåd i stedet? No, hvis I ikke træk. Nå, det var det her. Mæl i stedet. Ja, jo. Hæng jer i hver sin side, sådan så der... Dab, vi dabber sådan lagt dab. Hæng fast på bunden, sådan så der vi får ballast i alle siderne. Ja. Høj. Høj. Wiii! Så har vi din hængertråd. Sådan der. Wiii! Wow! Okay, vent lidt. Hvad skal vi her? Der er en træbjælp der. Nå, nej, vi skal bare videre. Der er en trampehjælp, der ikke er vejen for broen, eller for dæmningen. Nå, men så forfra jeg bare lige 2 sekunder. Oh shit. Nej, vent! Fuck dig! Væk med dig! Christian, lad mig få fat i den her! Sådan der. Så. No! What the... Ja, sådan jeg trækker i den. Farvel, guys. Wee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 
Det var easy. Så, så er vi nede. Easy, easy, lige. det er sådan en rutsjebane. Wee! Nå, vi kan komme længere ned, kan vi ikke? Jo. Nå, nu saver vi. Ja. Men lidt, der er exit herover. Jeg ved ikke, om vi skal herover. Jo, men det skal vi. Men der er noget her. Og vi hænger fast i det der møllehjul der. Nej, men der står exit den her vej. Jeg ved ikke, om vi skal den her vej så. Jo, men det skal vi. Men man kan bruge møllehjul herovre. Nå, nej, jeg tænker mere på, der er sådan en exit ting der. Åh, oh, fuck. Shit. Oh no, den kan ikke gå længere. Men hvor mange hænger vi på møllehjul lige nu? Åh, det er 2. Jeg er nedunder. Holy shit. Jeg kan ikke dreje rundt. Jeg kan ikke dreje rundt. Jeg kan ikke dreje rundt nu. Åh, det gør det meget langsomt. Vælde, hvorfor fanden er vi kommet herover? Det er startstedet. Jamen det er, var det ikke startstedet ikke lige derovre? Så men den kommer nu. Vel, det var startstedet ikke lige derovre, var? Hvorfor fanden kørte vi ikke herover i stedet for så? Jamen det giver lidt mere lidt pop. Det er rigtigt. Jeg tror vi er gået forkert. Lad mig lige slå gå selvmord. Jamen jeg tror ikke vi skal den der vej nemlig. Lad mig lige gå selvmord. Hvis vi får møllen til at dreje mere rundt. Eller skal vi? Skal det være her? Hvad er det? Jamen den. Jeg tror det er mening at møllen den skal dreje rundt, ja. Jamen det er fordi, det gør det ikke fordi I trækker i den. Der er kun én i gang, altså. Der er kun én person der skal køre den der op. Ja, gangen. Ja, kun én person ad gangen. Ja, det går det rimelig stærkt. Yes! Sådan der. Så. Og ingen skal på den endnu. Hvad skal jeg så have på den? Okay. Det er godt at tage flere på den, imens den er rundt. Nå, vi skal herop, fordi du kan ikke åbne det der gitter ned til krateret, uden at du var her. Nå, nu skal vi skal derover, ja. Hør, så vi skal herop for så hoppe derop. Den stopper nu, gør den ikke, fordi vi alle sammen er på. Jo, den stopper nu, men jeg er ude af den i hvert fald, men Okay. LOL! Vi vandt! Nu er det, ja. Vi klarede den. Fint for os. Det vil sige, til at starte med, så kunne vi egentlig bare have sejlet derover, tage et møllehjul, åbnet og så hoppe ned i. Ja. Oh. Kan vi ikke bare gå igennem her? Kan vi bare hive ledningen? Eller, det kunne vi også. Jeg tænker bare, at vi gennem her. Så. Vent, kan vi trække kablet dog herover til, eller? Jeg tror, vi skal bære kablet med, så. Ja. Kan I tage kablet med ude?
Eller med herovre, eller? Det her er et kæbe. Nå, det der kæbe. Jeg snupper det røde derovre, du også. Ja, okay, så er det andet. Prøv at sætte den til, nå, det var en. Sådan der. Sådan altså, den der. Røde til den blå. Jeg prøver at gøre det, prøv at gøre det, bare for at se, hvad der sker. Den blå til Tommy, du har en blå trøje på. Nå, det kunne man ikke. Lad os prøve at bytte rundt på den. Prøv du at kvæle mig med den. Ja. Monster. Din dildo monster. Din thai monster. Ja, en thai monster. Den er for kort. Nej, den er ikke. Nej, den er ikke for kort. Nej, det er bare jer, der er dårlige. Gør den ordentligt for hede. Det er godt ikke svært, what the fuck? Christian er pisse fuld. Ja, jeg tror også, Christian er pisse fuld. Det er så dårligt, det der. Hov, hvad sker der? Oh, shit, sorry. Lol, du savede. Tag bjælken med. Jeg tror, vi skal bruge ledningerne. Fordi så kan vi spære døren med... No, fuck you. Jeg vil gerne have en ridetur, værsgo. Åh, ja. Hvad skal vi med den der? Batteri. Nå, er det batteri? Interessant. Hvor der er nogen, der skal skubbe den tættere på. Det gør Tommy. Og vent, Christian, vent, jeg skal lige prøve noget. Nu får vi hive dem ud af kontakt. Er du klar, Christian? Prøv at se det her. Åh! Oh my god! Man kan godt sætte den til den røde. Christian, jeg tror på dig. Ja, hvis lige jeg tror ikke, jeg tror sådan, så der. Nej! Jo. Okay. Hvad laver I? Fuck you, hvad laver I? Vi prøver at trække batteriet til dig på. Sådan der. Kan jeg ikke blive trække batteriet til dig? Okay, vælg lidt. Sådan der. Go. Men der er tre personer, der står og hopper med den, så... Gør det, go. Go. Gør det nu. Tag nu, fuck, jeg kan have en rød ledning og gør det med. Ja, men sæt midt der. Vi kan lige skal prøve at se, hvad der sker, når vi sætter dem forkert i. Okay. For jeg har lige vel sat den... Og så tænker vi, at vi tager på den rigtige. Nej, men hiv den røde ud der, Vi har sat den røde, eller den blå til den røde over på den anden. Okay. Sådan der. Sådan der, så skal vi bare have den røde og den blå. Oh, sorry. Jeg tror, det er min, bare skal være. Ja, fuck, jeg havde stoppet det der. Åh, det virker alligevel. Ja, jeg tror lige, det er meget, det gør. LOL, what the fuck? Så der er ingen forskel overhovedet på. LOL, what the hell? Jeg har lidt, det er portal nu. Ja, det er lidt men prøv lige at komme, hvis der kommer to herover, så prøv lige at komme. Bare hive den op, Christian, eller? Ja. Så. Og så hiver vi til hurtigt, når det er. Vi tager fat ind, og så hiver vi hurtigt til, så prøver vi, om vi kan trække den ind. Okay, lad os prøve. Hvad er fucking? Go. Oh, hvad gør det? Nice. Hvad gør det? Det er lige meget, faktisk. Nå, nu åbner den dør. Jamen, vi kan lægge den på døren, på den der. Sådan der. God dag, Christian, start! Så har vi hele tiden adgang til at komme ind. Hvad er oh fuck. Tag fat, og gå ind her. Ellers så Gå ind, Christian. Så er du fanget, farvel. No. Nej, vi skal ind. Det ved jeg godt. Bare gå ind. Nej, den skal op, den der. Guys, den der, den skal over. Rød, rød eller blå. Prøv at se derovre, så åbner den nemlig. Oh. Fang, helvede, mand. Så. Jesus Christ. den her, den skal op, fordi ellers så kørte den ikke. Sådan der. Bare hold, kør. Jeg starter op med Christian, eller der. Oh my god. Ja, det er fordi, at den har savet. Bare okay, kill me. I don't care. Okay, never mind, so don't do it. Jamen, det kan lige meget være for nogen, hvis det er i hvert fald nogen, jo. Så vi lige skal bare ploppe til, hvor vi plopper søve. Som jeg siger. Tak. Hvad gør det her? Jeg tror, den skal herovre måske. Fuck, den er stor bag. Ja. Okay, nu gad den ikke. Okay. Ah. Nej, den skal have strøm først, den kan. Den måde, vi har lavet batteriet nu. Nu skal vi bare have den. Hvordan kan du se det? Den er grøn. Hvordan har vi sat den til generatoren? Bare fjern den. Så. Flyv op. Bare flyv. Ja. Boing, boing. Hele sokker op ad den. Sådan der. Som en boring, boy. Bare få den i. Ind i hullet. Ind i hullet. Jeg gør det her, wiii. Sagde hun i går. Lader den af op, eller?
virker ikke en skide, mand. Og hvad er det for lyd? Kan jeg høre det? Åh, den virker? Eller? Se, jeg er sikker på UD. Er I sikker på, at den lader op? Skal det omvendt? Nej, jeg tror, den lader ikke op, det derfor. Nej, men det var fordi, den skal over generatoren og have strøm først. Jamen, den har ikke fået ordentlig strøm. Den mangler stadig mere strøm. Vi skal vente til i morgen. Nej, vi kan prøve at sætte den op. Hva? Åh, oh, vent, det virker nu. Tryk op. Oh, sorry. Jesus Christ. Hey. Okay. Skal den have. Det er det multiplayer portal. Det er ret sjovt. Guys, prøv at komme herover. Prøv at se, om jeg kan banke sit hoved i sit hjem herinde. Bare sæt den i. Ding. Han giver ikke en fuck, han slår bare sit hoved. Hvorfor fungerer den ikke? Nå, det er fordi, det er den her. Det er fordi, vi skal trække den op. Prøv så her. Prøv så her. Jeg har vundet. Åh, fedt. Det kan være, vi skal have flere til at... Ja. Jeg tror, vi skal have flere til at trække sådan noget. Nå, vent lidt. Den skal ind og ud, tror jeg, ligesom almindeligt. Jeg hejler for dig. Så lad os prøve at trække ind. Så... Åh, fuck. Men nu drejer jeg vel. Jamen, jeg tror, jeg vil lidt. Slip den lige. Åh, vent. Prøv at se. Jeg tror, vi skal trække den ud og ind hele tiden. Ja, der. Sådan der. Åh, fuck. Bare slip den. Den kører nu. Der. Oh my god, jeg skal køre i den bil der. Oh my god, please. Holy shit. Jeg vil med. Bror. Det er brum, brum, gas. Brum, brum, giver den gas. Bare vent lidt. Så der. Kør. Tryk den frem. Go, I'm waiting. Tryk den frem. Ah, for fuck's sake. Okay, fuck that shit. Den ene er en, der står sådan helt sexet. Lolly, what the fuck, Tommy? Står helt sexet. That ass. Okay, hvor skal vi hen overhovedet? Må jeg ikke få os? Hvor skal vi hen? Men den der. Skal vi løfte den her? Nå, nej, jeg tror vi bare... Vent lidt, skal vi ikke tage... Vi skal løfte nej. Selve porten. Nej, vi skal tage dem heroverfra, tror jeg. Eller... Nej, vi skal løfte porten. Der er en hak under porten, så vi kan få den her ind under. Ja. Der har været hvor? Er der nogen, der trykker på spinner? Drække, dreng. Okay, jeg vil lidt. Det kan du gøre selv, men det mind. Vent lidt, sådan der. Det var nemmere, hvis vi skulle dreje imens. Oh, fuck. Vent lidt. Jeg synes det. Vent lidt. Sådan der. Ah, for fuck's sake. Drej nogen, for fanden. Jamen, for fanden, det er sgu ikke nemt med den her. Jo, det er. Jeg gjorde det selv. Regn. Så er bare nemmere, vel? Regn, tak. Hvor en flyt der, Christian, så jeg kan... Åh, den er jeg, så tager den. Er min nakke i vejen? Sådan der. Og så træk den op. Din nakke er i vejen. Holy shit. Hvorfor sidder jeg fast? Nå, nevermind. Vi skal lige have dem her i, tror jeg. Eller... LOL, kom vi bare videre, eller? Ja, jeg gik bare igennem. LOL, what the hell? LOL, what the heck? Fuck. Må du lave deres pause så ordentligt, ikke? Vælg, lad mig prøve noget. Hej, det er dig! Fuck. Vælg, lad mig prøve noget, Prøv at åbne den, Tommy. Okay. Jeg skal lige prøve noget. Hvad sker der, hvis vi tager kablet med ind her? Vent. Nå nej, jeg var ikke kablet med ind, men bare sådan sørge for, at... Men sørg for, at, hvad hedder det, at den sidder fast imellem der. Sådan der. Arh, mit hoved! Jeg tror ikke, det er sådan, den sidder fast. Gør det sådan? Jo, prøv at se, nu sidder den fast. Det er lidt, faktisk. Men det er meget let. Nevermind. Bare... Vent lidt. Hvad gør den her? Der er en eller anden, der ikke fungerer. Min arm sidder fast. Help me. Help me. Den skal ned, tror jeg. What the heck? Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Eller? Okay, sådan der. Nej, så han ligger den anden vej. Vi har prøvet den anden vej, men... Nej, den... Årh, for fuck's sake. Hvad skal du trække den op? Nå. Hvad med den her? Kan jeg ikke gå igennem her? Jeg må ved at hente kassen til den. Nå, men det kan bare blive her, så. Go. Ja. Nå, lol, er du allerede safet? Ja... NEJ! Fuck you! Bye bye. Okay. God damn, Christian. Lol, shake that ass. Shake that ass.
Jeg kan godt lide, at vi har skippet nogle af tingene, hvad det her. Åh, ja. Okay, fuck det, farvel. Au. Hej, Christian. Nej, det er stort. Okay, ved I hvad? I to har været slemme drenge, kom her. I har været slemme drenge. Oh shit. Kaj og Mitch. Du har været en slem dreng. Værsgo. Nå. Du har været en slem dreng. Værsgo. Ja, men du har været en slem dreng. Nej, nej. God damn. Åh, men let, hvad skal det her? Nå, den skal voldt. Okay. Hvordan får jeg fat den derop? Nå, sådan der. Ui. Og så skal vi få fat i den der, hvordan har vi det her? Oh my god. Yeah. Jeg kan ikke gøre det. Jeg bare tage den i, ja. Hvordan fanden får jeg batteriet med hende eller Jeg tror, vi skal tage fat i den eller sådan noget, måske. I don't know. De skal kunne drejes dem her, tror jeg. Åh, ja, vent. Ja. Jeg tror, jeg ved hvordan. Det er fordi, vi skal herover. Prøv at vente. Ej, så fast. Det er så fast. Men jeg tror, vi skal have den nedad, så. Må se. Ej, din arm sidder fast. Ej, var det din arm, der gjorde sådan, det stoppede? Jeg tror. Det er meget stærk overarm. Ja. Der er ikke nogen måde på, hvorpå vi kan få den overfor. Hvordan fanden får vi den der, Anna? Prøv mig. Har man prøvet at få den til at køre? Hvad så hvis I kaster den, så kan jeg tage fat i den her. Nå, med en arm. Få fat, og så træk den over. Vent, få den ned, Tommy. Nå, okay. Sådan der. Nice. Giv mig den der. Ja. Den ene bryde den anden. Sådan der. Jamen. Any hollow. Any hollow, du. Da. Væk med dig, Christian. Oh my god, what the hell. Sådan der. Ind i den anden hul med den. Later. Hvorfor? Jeg havde altid prøvet at tage den under benen, når han skal løfte den her. What the fuck? Men lidt, Det er sådan en menneske, der er i rummet. Åh, oh, fuck det. Hvad der? Nå, så skal vi have snoren med. Vi holder i hånden. Vi skal have de der... Men lidt. Jo, nu ved jeg, hvad vi skal. Vi skal tage batteriet med herovre. Jamen, what the fuck? Jeg skal du bare ud af døren igen herovre. Men lidt, ja. Hvor mange baner er der? Alt for mange. Det er nice. Og lige, en af jer kom lige over og stod på den der kontakt der. Nå, ja. Og vi er der tilbage her. Jamen, det er fordi, ja, at jeg skal have den her... Der er en, der skal blive stående på kontakten derovre, så kan vi få den igennem her. Jamen, jeg skal have batteriet herovre. Her er batteriet. Okay, jeg synes det. Sådan der. Åh, vent. Nej, så kommer jeg gennem en. Ja. Tag den her. Jamen, så tager vi bare Christian. Han skal jo gøre. Bare sæt den i, så har vi kommet videre. Ja. Yeah. Men fucker porten også ved jer, på grund af det der stik, der ligger nede og sådan. Lol, ja. Nej, men det er lige meget nu, fordi yeah. Nu er kommet videre. Så. Godt. Easy. Okay. Sådan der, jeg har Christian med. Kan vi... Åh, prøv at se, skal have den ned. Vi skal have sten i. Det er cool. Guys, det var rart at kende jer. Oh, yeah. Christian kan komme ind i ovnen. Ja, vi prøver Christian ind i han. Det må tælles med et stykke kul. LOL! Ja, så Christian ind i ovnen. Guys, jeg gider ikke det her mere. Oh, yeah. Jeg gider ikke her. Så! Armon, du skal blive derinde. Nej, jeg lukker bare. Jeg lukker bare for den. Oh, yeah. Så kan du se, hvordan flygtningene har det i Danmark. Så. Så det. Jeg er en jøde. Eller jøde. Vi er jo jøde, så sker jeg guys, vej. det tager vi ikke med i YouTube. Det må vi lige... Så! Så! Nu skal vi være i gaskar. Åh, oh, shit. Oh my god. Hvad er det, jeg tænker på? Lad os hjælpe det i min dag, kan du se, hvor hårdt det er at være i København? jeg tror, at de andre skal også ind, tror jeg. Eller... What the fuck? Ja, så Chris, eller skal det være godt. Hør, buh! Lad os begge to gå ind, så. Nå, højl! Det var det, Kenya. Åh, der ligger kul herinde i forhånd.
Ja, ja. Jeg ved ikke, om vi skal have kul i alle sammen. Nå, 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 nå. Fuck dig. Jeg troede lige, jeg kunne lukke den inden. Ja, det troede jeg. Så er vi i Jylland. Så er vi i Jylland. Eller er det bare mig, eller er vi hurtigere end bilen? Ja, vi er hurtigere end bilen. Det er fordi, jeg holder den, tror jeg. Men vent lidt, hvorfor skal vi den vej? Skal vi den vej, eller? Ja, tror jeg. Jeg ved det ikke. Kan du ikke skubbe den noget hurtigt? Kan du ikke skubbe den længere ned, eller noget? Jeg tror det på grund af bakken. Nej, jeg ved det ikke. Jeg tænker bare, yes. Jeg tænker bare, at man godt kan... Oh, fuck. Jeg tænker, at man godt kan skubbe den længere frem, kan ikke det? Skulle vi ikke have noget kul eller noget andet i den her? Jeg tror, det... Der kommer noget længere frem, måske. Oh, shit, sorry. Men prøv at skubbe den der stik længere frem. Det kan ikke komme længere frem. Nå, okay, nej, den er bare... Jo, det er se. Se, det kan I godt. Shit, shit. Nå, ja, det er så er det fandme fuld fart. Nej, kommer ned. Jeg kan godt lide, du bare står der ved dækket, Christian. Guys, I kommer ned lige nu. Fuck, det er da svært. Nej, vent på mig. Vent på mig. Vent på mig. Så nu må I køre. Så. Jo, no. Jo, bare kør. LOL, petrol head. Så vi skal bare parkere den sådan lige under den der, og så guys, skal vi bare blive helt på skulderen. Guys, prøv at se mig, prøv at se, what the fuck, no, what the heck, din arme. Og oh, hvis vi kører i to, Tommy, hvis du kommer med mig, så kan vi køre i to teams, og så vil den anden tage den her over. Hvad er det, vi skal? Vi skal have kul. Nå, vi skal have kul derovre, dem der, ja, okay. Så hvis vi kører i to hold, og så kører med... Hov, der er en grotte her, jeg tager lige grotten, bare for at se, hvad der er herinde. Jeg tror, det er den, vi skal ind og lægge kul op på samme bånd, eller hvad? Der er bremsen der, Tommy. Ja, der er ikke, der er guys, der er ekstra kul herinde. Guys, der er kul herinde. Tommy, du skal bremse den. Ja, vent lidt. Der er kul herovre. Guys, der er kul herovre. Ja, det skal vi smide op på der. Vi skal smide op på... Bare dreje den, den står lige midt. Bare smide kul op. Og jeg tror, vi skal bruge den der torch der, til at tænde de andre. Kunne jeg forestille mig. Jeg er rigtig glad hopper. Skal vi have den her med? Tommy, du har en hane. Er der noget under den? Nej, en hale, det er når din bare... Og halvede! Jeg fik mere. Sparta! Sparta! Hallo, Tommy, det er ikke OL. Jo, det er. Jo, det er OL. Ja, det er det OL i... Kikasåby. Gør så, Christian, du kan være oppe på samme bånd, skal du. Gør så, op med dig. Oh. Oh fuck. Så, kom ned i maskinen. Nå. Ja, så Christian, ned. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal vi have dem alle sammen derovre, tror du? Ja, jeg tror, for en sikkerheds skyld skal vi nok have alle sammen. Hvor er det bare et stykke kul over i hele vejen? Oh fuck. Hvor er den lyd, what the fuck? Det var sjovt. Sjov musik. Ja. Masser af kul. Det er sådan, de amerikanere godt kan lide det. Masser af kul. Ja, masser af kul. Masser af kul, ja. Og olie. Og jeg har taget 3 med, what? Olie er jo kul. Direkte over her, Tommy. Sådan der. Boing, boing. Hvad er der? Ah, det er en god dag i dag. Jeg arbejder hårdt. Sådan. Meget hårdt. Det er bare så hårdt, det her. Holy shit. Jeg håber, jeg får løn for det her. Ja, no. For achievement. Ja, ja, vi får achievement som løn. Vi får achievement, ja. Som den eneste løn. Special skin. Ej, vi får også Steam-kort. Gør vi ikke? Nå ja. Hvordan er I det? Jeg har fået masser nu. Ja, også godt. Ja. Så fast. Hvordan kan du sidde fast? Ja, vi er sidde fast. Nå, det er bare what? Ja, okay, siden det her spil, det er også bare fucked, så kan jeg godt forstå det. Whee! Ja. Oh shit. Nå, nevermind. Er der plads? Er der... Jeg ved ikke om... Ja, jo, det er sådan... Ja, der kan godt være lidt mere i. Nå, oh, okay, fair nok. Ja, det vil sige, det er hele samlet et sted. Ah, oh, fuck. Oh my god, jeg troede stiger var nemmere ned til... Nå der. God damn! Fucking... I med dig. Jamen kører nu. Vent lidt, der er stadig mere tilbage. Vent.
Der er stadig en del tilbage, eller ikke en del, men der er stadig nogen tilbage. Hvad skete der? Kom vi videre? Eller? Tror jeg. Så vi har ikke brug for mere, eller hvad? Der er en anden vej, vi kan ud og klippe lige nu. Og jeg kan ikke nå at bremse. Jeg kan ikke nå at komme ind igen. Nå, vel, hvor er I henne, guys? Vi er doomed. Vi er fucking doomed nu. Oh shit. Det kan være, jeg kan holde jer op. Træk mig frem af. Jeg har ikke brug for mere, eller hvad? Oh my... Lol, der er sådan en rød knap. Vi skal alle sammen få en bil og træk. Vi skal alle sammen få en bil og træk. Og så er der en, der holder speederen i bunden. Og så bliver vi bare afsted. Ja, det går op. Ja. Yay. Og pas på, at vi ikke kører modsat. Ja, jeg tror lige, vi vender her. Ja. Fuck. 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 Okay. Jeg begynder at bakke hjem lidt. Så skal vi... ja. Nu. Oh. Jeg ved ikke, om det her det hjælper. Om vi ruder kanten, vi ruder kanten, vi ruder kanten, vi ruder kanten. Alle sammen frem. Holy moly. Hey, hæk dig foran, hæk dig foran, Christian. Hæk dig foran. Okay. Guys. Se hvad jeg er der. Farvel. Farvel. Vi vidste alt kul, hvis du skubber os. Vent lidt. Så funny. Vel lidt, vel lidt. Hvad skulle Amund skyld det der? No. Jeg, altså, jeg har hjulpet jer. Jeg kræver lidt mere... Jeg falder ind. Hallo. Jeg sidder bare fast i dækket. Altså, vi kan lige så godt skubbe den ud over. Sådan der. Og vi kan lige så godt skubbe mig ud over. Højl! Og det kan jeg ikke engang, fordi jeg skal lige trække... Det er Amund på arbejde. Det er mig på arbejde. Vel lidt, jeg skal lige... Det er arbejde. Jeg røg. Det er vores glæd. Men lad jeg skal lige... Hvad laver du? Jeg sidder fast. Hvad laver du? Vi skal ud over med den her. Nå, det kunne du også bare gøre. Åh, er du... fuck, jeg bliver væs! Der er help me! Jeg kan godt lige... Hvad prøver I på overhovedet? Og så bare dreje rundt den anden vej, så vi kan bakke den til, så det er nemme... Nå, hvad er det? Nej. Det var fordi, så kan vi bakke den til, sådan, så når vi skulle køre derfra, efter vi har læst kunden igen, så kunne vi... Så skulle vi bare nøjes med at køre lige ud. Ja. Og du... Du skulle bare se på. Sådan der. Ja. Der er så plads. Sådan der. Skub. Jeg kan ikke skub. Åh, oh, sådan der. Jeg vil prøve at skub. Det har kørt ned i stedet før. Oh my god, man kan ikke bakke langsommere. Man kan ikke bakke mega langt. Mega hurtigt. Åh, oh, jeg kommer lige til pause nu. Så sidder den. Oh shit, no! Stop it! Nej, stop for ham. Hvordan stopper vi den her? Sådan der. Nej, stop den! Nej, hvad laver du? Nå, men det kan også bare gøre, hvor det er. Guys, må det den her hvad hedder den nu, fodres? Jeg gør bare lige alt det hårde arbejde, vi har lavet, den er bare tilbage igen. Ja. Yeah. Oh, sorry. Oh. Så. Men nej, der er noget guld her også. Der plejer ikke at være så få der. Før var der rigtig mange, nu tror jeg bare. Kan vi vide, om der er noget, der respawner? Jamen, det respawner alle de her, men der er ikke lige så mange, som der var før. Oh fuck. Fuck, de sidder fast. Sådan der. Er det rigtig sådan en familiespil, som er med at hjælpe det? Ja. Familie. Men en stor familie. Nej, det er familie. Skal jeg mere kul?
Oh, vent lidt. Mere kul. Men jeg prøver at få mere kul. Hvorfor? Få mere kul på. Nej. Lav du Christian? Nej, jeg kan ikke få stoppet. Sådan der. Nu er det tabt. Oh fuck. Nej, det skal jo ikke falde ned på ingenting. No, help me. Guys, det falder ned på ingenting lige om lidt. Jeg skal skynde jer. Guys, hvad er det? Hvad laver I, guys? Hvad ved du? Puh, det var fandme svært at køre, man. Hå. Så er der et kul her. Det er meget kul, vi har, faktisk. Hvad? Det er egentlig sjovt nok, alt det kul, der røg ned. Hvorfor spawner det ikke? Nej, men jeg tror bare, det er sådan, yeah. Der er sådan halvdelen af dem, der ikke spawnede mere. Nu er vi nødt til at tage banen om. Ah, okay. Oh, fuck. Vi kan også spille andet spil. No, for det er det sjovt. Vi spiller frit i den trådning. Ja, det kan vi lige. Nå, Tommy, har du set The Walking Dead? Ja, jeg har set den. Hvad synes I om Carl, han der bit? Det er godt. Det er fæsen, mand. Det er godt. Der er så meget hate på det. Ja. Ja, der er. Ja, det gør jeg ikke. Jeg synes, den har været lidt nedadgående i forvejen. No! Fuck hell. Ja, fedt. Hvordan? Bare... Fordi jeg synes, det var meget god, eller episoden er meget god, sådan at der sker meget action af det. Jeg tror godt, vi kan køre nu, for der er ikke mere tilbage. Yeah. Vi kan godt køre nu, men der er ikke mere tilbage. Eller der er nogen hernede, hvis vi kan tage dem. Ja, jeg synes, man ser fra forskellige vikler af det. Ja. Eller personer. Er der ikke lige nogen, der kan få den op her? Eller? Vent, lad mig lige komme op først, så. Nå, han nemmer ikke. Nej, vent! Vi skal have dem med. Vi skal have dem her med. Med. Vi skal have mig med. Hvad laver du? Med. Nej, vent, kom tilbage. Kul på. Vi skal have med. Vi mangler en. Bye bye. God damn it. Hvis det falder ud over noget, så er det sjovt. Oh my god, det er sjovt. Kom Christian, vi går over med den her lige meget. Kom, vi går med den her nu. Det er... Åh, oh, Jesus Christ. Det er cool. Freedom! Hvad laver I, mand? Jesus Christ. Der røg det kul. Hvad er ikke mere tilbage. Oh my god. Skal den her vej? Ja, no. Vi spawnet igen. Ja, vi fik spawnet det hele igen, men vi skal bare have dem op på kranen igen. Oh my god, nu tager det 100 år. Men guys, skal vi ikke sige, at vi deler os op? Så da vi havde nu Jeg tager kullet. I to grupper. Jeg tager kullet. Okay. Så kan så er der en der kan stykke kul tilbage. Er det det? Ind i grotten, der er kun to. Oh, fuck. Ja, sådan der, men der er ingen der er på. Oh my god. Hvor kan jeg craft det her? Er der virkelig kun to stykker tilbage? Jesus. Men vælg. Ikke Nej, der er masser her på jord. Oh fuck, I har ikke noget klar. Kørt hanser. Jeg kører lige fremad med den. Der kommer snart noget. Hvad sker der for den der bil der? What the fuck? I don't know. Mærkeligt spawn sted. Det må du nok sige. Jeg kan lige overhente den. What the fuck, guys? Den kører? Gør den det? Sådan noget. Ja. Yeah. Hvad laver du? Du skal ikke køre videre med den. Nej, den kører selv. Nej, jeg snakker med de andre. Nå. Hvordan får vi den op her? Det kan vi ikke. Jeg kan ikke kaste den op, kan jeg det? Nå, kan jeg ikke. Sådan der, sådan. Guys, I need a help. Jeg kan godt lide, du løfter en hel bil tilbage, holy shit. What the fuck? Fuck, jeg har sådan noget spawner. Vent lidt, Tommy. Nu har jeg puttet i hvert fald noget i. Men der er også nogen over ved bilen, nemlig. Sådan spawner, what the fuck? Men... Er faklen den? Det er nok det vigtigste, jo. Jo, den tænder for de andre ting, tror jeg. Jamen, det er bare, om faklen stadig er den, for den mister vi også, jo. Åh, oh, nej. Ja, hvor er faklen henne? Den er her, ikke? Og vi har kun det kul, der ligger ude foran. Åh, oh, no. Ja. Så lige før, vi skulle restarte banen, så. Vi kan prøve, hvis vi kører fremad, så lad os prøve sammen alle de kul, vi kan, og så prøve at se, om vi kan... Men hvor er... Jeg mener også nok, der ligger noget kul i det der... De der oven, der var der. Ja, det gør der. Men vi skal stadig... Det er lidt i forvejen, men vi skal have en meget højere op, jo. Badass! Oh yeah. Men hvor er de der fakkelting?
LOL! Der er nogen, der sidder fast herovre. What the fuck? Der er nogen kul, der sidder fast herovre. Prøv at tjekke ud, Sammy. Oh shit, man. Kul, der sidder fast? Ja, der herovre. Nå ja, hvor det her? Der er nogen kul, der sidder fast. What the fuck? Kan vi ikke lige få dem trukket ned eller et eller andet? Ja, det der håndtag der. Har jeg taget væk? Kan vi få dem ned, Tommy, eller? Ja. Åh, der er ikke nogen, der er nogen, der har kørt bilen. Åh, men. Guys, har jeg taget væk? Oh my god, hvad laver I? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad laver I? Godt da. Ja, nu er det tilbage. Åh, jeg har den. Okay, guys, få nu bilen under den her. Nå ja, vi er honest. Så i det mindste kan lægge en ned. Lembo. Kom nu over. Jeg er ikke helt dagen. Ej. Shit. Det var der, der skubbede den første bil ud her, Arbo. No. Det var jeg, der selv gik ind der. Jeg gik ind i den, what? Okay, guys. Nå, nu har jeg den. Sådan der. Oh, fuck no! Oh my god. Okay, vent lidt. Hvad laver I? Fuck. Hvorfor kører I videre med den? Jeg kan ikke engang selv komme op på den. Goddag, stop op med den. Sådan der. Alt det her kul, der ligger i jorden, vi kan lige hjælpe hinanden med at kaste op. What the fuck? Hvad sker der? What the fuck? Hvad sker der for den der styring? Eller hvad hedder det? Den der, hvad hedder det? Den der styring der? Det er hjul der. Ja, nej, ikke hjulet. Rattet der. Okay. Rattet der, det fik ikke bare mok. Ja, men det var det. Der var en, der stod fast heroppe også, kan vi se. Oh wow, ballerindanser. Nå. Nej, hvad nej, lad nu være med at køre den ud over, please. Hvor er den anden bil her? Men lidt, kan I ikke få den ned? Kan I ikke skubbe den ned? Åh, oh, den kommer nu. Nej, men ikke den der. Skub den her. Ja, den her. Så hammer du op. Men lidt. Der, sådan der. Og så kør lige frem, kør lige frem. Kør lige frem først. Lige frem? Ja, kør frem. Okay. Jeg skal nok lige køre frem. Det er lidt for meget. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg kan køre. Jamen det er fordi, sådan der. Bare stop den, Sådan der. Bare stop den. Stop den! Stop den, goddammit! Jeg skal nok stoppe. Bare stop den. Så sjov. Hvor er Benjamin? Er det væk? Han er kørt. Benjamin vil bare køre det. Uden os. Nej. Jeg tog på en gang. Skal man have så meget guld? Fuck! Hvordan får vi den op på den her ting her? Jo, jeg har en idé. Jeg bliver her, og så kan jeg bare skubbe den længere væk. Men hvorfor bakkede vi egentlig første gang? Det ved jeg ikke. Det er det, jeg ved. Vi kunne bare køre lige ud, der er en vej rundt om os. Ja. Den anden vej. Giv mig den. Zombie Tommy. Ja. Oh no. Sådan der. Jeg kan lige hjælpe os. Og giv mig. Kom op. Giv mig den. Ja, men så kan du ikke sige, du ikke har noget arbejde. Hvad har du det? Jeg har ikke noget arbejde. Help me. sådan der. Se, det er rigtig teamwork, det her. Oh, yeah. Så en stor familie. Slask i hovedet. Ja, en stor familie. Nå, det var ikke en kul. Hvad laver du? Christian skal med. Ja, Christian kul. Christian er kul. Jeg er hvid kul. Ja, julemand har været, du har været slem i dag, så... Så du får ikke nogen julegave, du får kun kul. Det er sådan alle... Hvad hedder det nu? Og hvor kenderne får den? Åh, du har fået den, okay. Ja. Vi skal bruge en fakkel, ikke? Skal vi det? Skal vi det? Hvor? Ja, fordi man kan ikke engang tage kullet ud af den ene ovn og smide over den anden for at tænde det. Det når blevet koldt, den der. Men hvor er faklen henne, så? Den røg jo ned sammen med lastbilen, jo. Men hvor er... Så der er ikke mere, eller hvad? Så vi kan ikke finde... Jeg ved ikke. Hvor er den? Ja, det er lidt tvivl om. Når okay, vent lidt, lad mig lige Nå, var der mere tilbage? Om det spawner efter tid. Og vent lidt, Tommy, lad mig lige okay. Jeg kører den lige. Nå, vent lidt.
Nej, oh shit, sorry. Kan du lige tage den her? Vel, jeg tager den. Thank you. Nå, nemmere, okay. Okay, og så kører vi op. Nej, vent lidt. Jeg kører den der. Tryk op af. Tryk op af, ven. Eller nedad, det kan du også gøre. Sådan der, godt cool. Så nu kører vi videre. Vi mangler kun et kul. Hvordan kan man have været ned? Hvorhen? Nå! Nå, det er for rettet. Vent lidt. Nå, Tommy, vi tager. Kør bare, ven. Hvad skal du for rettet? What the fuck rettet den spas bare ud? Jeg kan ikke engang se ret. Et kul tilbage. Men, et kul tilbage. Vent lidt, Tommy, lad mig lige komme op, så jeg kan hjælpe dig med det. 2 sekunder. Nej. Oh shit. Hvad skal der for rettet? Den spasser bare virkelig ud. Det spasser helt ud. Man kan slet ikke se det. Er det det? Sådan der. Vent lidt. Tommy, kom over med den. Hvis jeg kan være det. Nej, kan jeg være det? Jeg vil ikke se! Har du den? Jeg tror. Nej. Jo, jeg har den, jeg har den. Der er helt tilbage. Ja, hvis du kan nå det. Hvis vi kører ud over nu, oh my god, stop please, oh, nej. Ikke kører ud over. Skal jeg styre rettet? En af jer styrer. Oh fuck. Oh, nej, stop, frem, frem, nej. God damn it, fuck jer. Nej, oh my god, please. Fucking tæt på mig. Nej, okay, rolig nu. En styrer rettet, en styrer frem og tilbage, please. Der er ikke nogen, der styrer rettet. Hvor er rattet? Jeg tror det er nemmere, hvis I ikke giver lastbilen fuld gas, når I kører fremad. Hvor er rattet henne? Jeg kan ikke engang se rattet mere. Jeg styrer rattet nu. For den er langt nemmere at styre, når man ikke giver den. Men hvor er faklen henne? Det der er problemet lige nu. Faklen er der ikke. Faklen er væk. Den røg jo ned sammen med lastbilen. Jamen det ved jeg godt, men det kan godt være, den blev... Det burde være respawnet. Den er... Så skulle den være ved grotten. Ja, det ved jeg godt, men det var mere... Det kan godt være, at den ikke er helt faldet ud over eller noget. Piloter i til det nordere supporter. Så vil du styre? Ja. Nu! Oh my god! No! Oh fuck, i hvert fald ned. Oh my god, please don't do that again. Men hvor er faklen henne? Det burde være i grønnen, ja, men det var... Det var er du klar? Hvorfor... Er du klar? Ja. Du kan ikke kravle op, sådan der. Hvorfor gider rettet ikke? Det er heller ikke let, når det forsvinder. Så retter vi sådan. Men guys, vi skal jo så tage om, fordi det her det går jo hurtigt, fordi vi er smart. Jeg tror, prøv at stoppe lastbilen, og så tage et par stykker kul ud. Okay. Hvis vi alle sammen bare tager et stykke kul hver. Nej, stop den. Ja. Det er stort, men der er bare en lille hældning på mig. Men skal vi køre videre? Nej. Så? Kan vi gå ned og hælde et batteri? Hvis vi får et batteri, så vil det faktisk ikke være endnu bedre end kul. Her, hvem vil have kul? Nå, så tager jeg bare kullet i stedet for, fuck. Bare smid kul ind i ovnen, jeg tror faktisk, jeg har en idé til, hvordan vi får det der lys der. Vi skal bare lige have fat i det. Men er der ikke kul, vi alle sammen nu? Nej, der er ikke, jo, der er lidt kul i alle sammen, men jeg tror, der nå. Skal være. Og så den skal være fuldt op, eller hvad? Det ja, vi kan kun se, om målerne er fuldt op. Nå ja, nu er den fuld. Prøv at se. Det? Ja, kan du ikke se det? Og det? Så vi skal bare fylde alle sammen op, og så tænde dem på en eller anden måde. Hell. Jesus Christ. En med dig. Kom her. Så, hvad vil du have? Nå, fuck. Kom her. Den der skal bare have batteri med her. Hygge herinde. Lad os have sært. Hvor skal den hen? Bare ind i den der smadrede silo der. Og her, eller hvad? Ja. Okay. Nå, ind i den, okay. Ja, skal du hive fat i mig? Nu skal du dø. LOL, kan vi komme op? Nå, den er dernede! Den er dernede, guys! Fuck, den er hernede! Ja, men vi kan ikke komme ned til, at den ligesom ikke svæver alt det der, jo. Men hvad skal vi så gøre, Vellene? Den svæver. Det kan måske være, der andre steder, vi kan komme. Jeg kan ikke flyve. Ronny Moe. Guys, jeg kan ikke flyve med den her. Vi kan ikke flyve, så... Den har måske sådan en sidde plet. Hvordan kommer vi ind i siloen? Eller ned under den? What the fuck?
Okay, vent lidt, lad mig lige prøve. Vi skal stoppe den, men det skal vi gøre med de der... Med dem, der vi skulle tænde jo. Nå. Hvad gør den her store vej her? Men det er også det, jeg skulle... Det er den, der fører bagom. Det var, i stedet for at bakke tilbage til at starte, skulle vi bare køre lige ud. Nej, men det var mere, og er der ikke noget herover vi kan kigge på eller et eller andet? Hvad er der noget mere? Der er her, der er blottet op. Ja, wow! Holy shit! Oh, jeg går lige det der! Wiii! Højt op i luften. Wiii! Nå, vi skal ind i siloen på den måde, tror jeg. Jeg tror, vi skal... Man kan ikke rigtig selv kontrollere, hvor man ryger hænder ind eller noget. Tror du ikke det? Ja, vel, det kan godt være, vi... Jo, det kan godt være, vi kan måske. Er I den første silo, eller? Nej, prøv at... Men det kan være, den får kraft efter alt efter, hvor... Jo, vi kan godt måske prøve ind. Jo. Jeg ryger næsten i den anden. Jo, vent, jeg må næsten lige... Vent, jeg så en sådan indgang deroppe fra. Så vi kan godt måske. B-hop. Ja, bare B-hop. Bare space-hop, dagen lang. Ja. Hvordan kan du hoppe hurtigt af mig, Davon? Det er fordi, jeg hopper bare hurtigt. Jeg har fundet en fang. Hvorhenne? Den var nede under siloen der. Jeg røg under siloen! Man kunne gå lige nede. Lol, what the heck? Lol, hvordan? Wait, what? Hvordan kan I give under siloen? Under siloen? Ja. Jeg kom aldrig ned under siloen. Jeg fløj op i luften og røg ned i den silo der, du prøvede at ramme. Nå. Har vi vundet? Og så lå slutningen dernede. Ja, der stod det inde. Vi fik en achievement. Det er endt spørgsmålstegn. Ja, det var det. Ja. Så det er ikke den endnu. Oh my god, det ser bare slet ud af den bane. Men det ligner sådan et puslespil, det her. Vent. Skal vi trække den ned, eller? Vi lægger væk. Ja, vi skal lægge væk på den. Eller? Ligner The Witness? Ja, det gør faktisk, jeg tænkte på det. Hvad ligner The Witness? Ja, det her, det var bare lige en mime, der var der. Det er bare lige, det minder lidt om The Witness. Altså, skal vi lægge felten, eller hvad skal vi? Tror jeg. Okay. Føj! Så! Jo, fuck. Okay. Skal vi vælte den her, eller hvad? Vent, ja. Nej, jeg ved, hvad vi skal. Vi skal tage den her, ind under den her. Nå ja. Men vi skal stadigvæk lægge den ordentligt. Okay. Limbo! nej, vent. Vi skal have noget under den. Ligesom vi gjorde med stenen der. Jamen, det er den der plade derovre, eller? Vi skal have sten, vi skal have den der plade under den. Sådan der. Og så skal vi have den ind under her. Hvad mener du? Nej, what the fuck? Det hjælper lige meget. Eller hvad? Eller, gør det? Nej. Det er fordi den her skal ind under den. Men det er bare mere, vi skal skubbe den ordentligt. Derfor. Ja, der. Og så skal vi trække den op af. Men vi skal først lige have den her ind under. Ordentligt ind under. Vent lidt. Vi skal have den her ind under den. Vent lidt. Kan nogen lige løfte den fremad? Eller løfte den der... Vent lidt. Få pinden længere fremad. Jamen... Nå, never mind. I skal skubbe den anden ind under, jo. Jamen, det er det, jeg mener. Kan ikke lige løfte den? Men vi skal vente med at få den her længere fremad, til da vi har fået den anden længere ind under. Jamen, det er det. Prøv at vente. Jamen, jeg kan... Træk den ud først. Træk den ud. Jamen, jeg kan ikke. Nej, træk den her ud. Kan vi ikke det? Fast. Gør det? Jeg står i spænd dernede, tror jeg. Og så skal den her ind under. Så får den anden ind under nu. Ja, der. Vent. En skal løbe. Først fjern den. Sådan der. Og så skal vi have den. Her. Hvad vil lave du ham? Men vi skal have den ind under her. Oh. Ind under skal den ikke ligge foran der. Der kan du ikke få den. Nå, sorry, ja, det er rigtigt. Bare væk, Christian. Sådan der, og så... Sådan der, og så har jeg fået pinden over den nu. Sorry. Jeg er på hammers ryg. Sådan der, så bare få den ind. Og så bare skubbe den ind. Eller vent lidt, lad mig lige få den over den ind, så. Sådan der. Sådan der, og så bare hiv. Eller til sten ovenpå den, ja, måske. Sorry. Få sten ovenpå den.
Åh ja, stingen ja. Jeg kan godt lide musikken. Ja, meget episk. Ja. Ja. Eller virker det? Nej. Op. Op. Eller er det bare fordi vi skal skubbe den? Op, ja, op. Ja. Åh, shit. Er det fordi vi skal skubbe den, eller? Det kan godt være. Jeg er helt vildt død nu. Nej. Okay, lad os lige prøve noget andet så. Nej, det virker ikke. Lad os lige prøve noget andet. Sekunder. Lad os lige få den ud. Benjamin er død. Vent lidt. Benjamin død. Åh, Lene. Right in the D. Også mig. Vent lidt. Måske skal vi bare gøre sådan her. Nå, vent lidt. Ja, jeg tror bare, vi skal have skubbet den ind. Vi skal bare skubbe den, ja. Kan vi ikke lige gribe... Oh, kan vi ikke lige gribe fat i den, og så bare... Uff. Faktisk. Ja. Nej, jeg har en idé. Kan vi ikke bare... Hvad hedder du? Ja, vi har den. Kommer nu, den kommer nu. Oh. Nej! NEJ! Og den kommer til igen. Oh my god, what? Men det gav ingen mening, det der. What the fuck? Nej, jeg har en idé. Hvad hedder du nu? Den der, vi bruger, ikke? Kan vi ikke bare tage den over den anden side, og så bare bruge sådan en bund som din? Eller er den for kort? Usikker. Nej. Men vel, det forstår jeg ikke. Hvad fuck er problemet? Hvad så hvis vi prøver... Backstab. Jamen det er det, vi gjorde lige før, så den... Op på logoet, måske. Jamen, kan vi det? Ja, på logoet, ja. Jamen vi er ikke høje nok til det jo, er vi det? Nej. Hjælp alle sammen. Eller så skal det være sådan... Så skal det være sådan, at alle løfter Tommy-agtigt eller noget andet, hvis jeg kan det. Prøv at stå sådan. Prøv at vi... Sådan der. Men nu falder den ned jo. Ja, sådan der, ja. LOL, what? Men det var da sgu da sådan. What the fuck? Oh shit, lag. Vent lidt. Stop. Måske skal vi også bruge pinden her. Ja, det skal vi. Oh my god, jeg kan komme op med pinden. På... Tag pinden med herover. Jeg kan ikke engang komme op. Okay. Så, kom her. Kom her! Sådan der. Ane i hullet. Ane i hullet. Du siger, der kommer zombier med i det her spil på et eller andet tidspunkt. Nå, no, what? Og så skal man escape fra dem eller andet. Imens man gør det her. Ja, netop. Sådan der, ind med den. Skub den ind. Ane i hullet. Sådan der. Oh yeah. Og så... oh yeah. Og så skub. Ja, vi har den. Prøv lige. Kan vi komme igennem? Hvad nu, hvis vi skal længere ind. Vi skal længere ind for at lade, vi gør det. Okay. Længere ind. Oh, start med at få fat i mig, for fanden. Sådan der. Jamen, vi kan bare gå igennem, kan vi ikke? Kan vi gå igennem? Sådan der. Ja. Okay. Oh shit, det er vulkan der her. Der skal du ned her, mor. No. Der skal du ned. No, don't go. Vel, hvordan? Fuck. Kan vi ikke lige trække den op eller noget? Det er fordi, vi skal modbalancere herovre for det. Oh my god. Nå, okay, så lige trække den op så. Eller modbalancere. Wee wee. Hvem er det, der snakker? I don't know. Kan I modbalancere den her? Ja, nu kommer den op. Ja. Mere. Først til flere. Yeah. Jamen. Nej, Tommy, nu. Vent lidt, jeg tror, at Tommy er for tung. Oh, nærmere. Men hvad gav det? Det gav jo ingen mening, det her. Jo, så skal I slippe stenen over. Jo, så kan vi hoppe herop. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Og så løfter jeg sådan op ved hjælp af stenen. Nej, det er Robinson, det her, der. Men hvor er stenen henne? Stenen, den er derovre på Tommy, ja. Han hopper op ovenpå. Nå, ja, okay. Det løg, men kan jeg løfte den op? Fuck. Hop væk fra den. Guys. Hop væk fra den. Christian, hop væk fra den. Åh, jamen. Oh.
Ja. Ja. Og nu kan I op på den igen, op på den igen. Og jeg smutter, fordi jeg tror, at det er lidt for tungt så. Ja. Ja, det tror jeg. Hvad skal vi så? Så skal vi trække stenen af over på, og så skal vi have stenen over på den her. Og så skal vi til sidst have stenen over, så vi kan komme over den lille hak der. Okay, vel. Vi skal trække stenen over på den, som Tommy står på. Ah! Vent! Der. Få den op, få den op. Guys. Og så skal vi alle sammen over på den anden side, og så få stenen herover. Vent lidt. Kan nogen hjælpe mig med at få den op? Ja, jeg kan lige... Nej, men vi skal bare... Det. Hvad? Skal vi bare herover? Det der, og så den der. Nå, ja, det skal bare nedover, ja. Nå, derovre. Ja. Grøn! Sådan der. Vi kan da holde. Au! Sådan der. Sådan går op. Jeg har så killed your father, fuck you all. Vi er alle sammen brødre. Okay, fuck jer alle sammen, hvor man. Jeg kom først og var her, og I må ikke komme op. Fuck ja. Ja. Nu er jeg ved igen, jo. Ja. Jamen, Christian. Kan man da ikke have med? Vil du også med op, eller hvad? Nå, nevermind. Nå. Åh, shit! Okay. Nå, jeg kan godt lide det der. Wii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 
Someone! Jeg har ikke kredit. Kan nogen trække mig op, please? Nå, no, nej! Nå, no, fuck that. Hvor fuck er henne? Lol, jeg er herovre. Jo. Lol. Nej! Nej, nej! Med lidt, hvad skal vi have? Kan vi trække stenen op, eller? Nej, kan vi ikke. Nå. No. Oh shit. Nå, vi skal hoppe op på den der, og så hoppe videre. Nej, jeg må ikke tage, min pik. Så er det lige fuck ja. Det bliver godt nok besværligt, det. Nej, men kan vi ikke trække den her træ videre? Prøv lige med at løfte den. Nogen har hjulpet med at løfte den her træ. Det er ikke en træ, eller hvad? Kan vi ikke løfte den tilbage, eller der? Eller kan vi ikke løfte den her træ tilbage? Kan ikke nogen ikke hjælpe mig med at løfte den? Okay, jo. Den omvendte vej, Christian. Nå. Nå, det kan vi ikke. Nå, man, fuck dig. Jeg tror ikke, vi kan få den op. Nå, du kan ikke få den op, hva'? Det var da sønt. Vi kan ikke få den op. Jamen, vi ses senere. Hej. Lol, hvor det her ikke? Hvordan gjorde du det? Lol, jeg skulle lige tage op. Hvordan gjorde du det? Du skal bare, bare være awesome. Hop på den der... Nej! Den der, den der stenblok. Man, der den der sten, oh, der er på træet. Nå ja, okay. Nå ja, hvorfor gjorde vi ikke bare det? Hvorfor gør den nemmest? Vi skal ikke gøre det, vi skal gøre den på den sværeste måde jo. Ja, ligesom når man er ude og køre bil. Ja, det er nok. Så, wiiii. Ah, nice. Lol, hvad er der her? Skal vi bruge stenen, eller hvad? Ja, tror jeg. Til et eller andet. Ah. Og vent, jeg tror vi skal herover måske. Nej! Oh. Oops. Oh. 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 Jeg tror, at stenen skal ned i den der, Ja. Altså, hvis vi løfter. Løft i den her. Nå ja.
No, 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 nej, ikke helt, ikke helt. Jeg tror, vi skal have noget. Kan den overhovedet skubbes? Ah, fuck! Eller skal den faktisk bare igennem? No. Jo, den skal igennem. Bare skub, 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 skub. Bare skub længere. Nu kan vi ikke skubbe mere. Sådan der. Nej, men ikke, ikke træk, ikke træk. Det er fordi, den skal stadig stå i klemme, sådan så der vi kan trække. Nej, fuck! Oh, ja. Jeg holder lige. Okay, jeg tør ikke at slæbe den der, fordi den er med... Ja, vi har den. Vi har den. Det er skide godt. Jamen, jeg kan ikke slippe den, fordi jeg er altid på først. Men nej, jeg holder på jer. Ja. Nå, jo, nå. Hey, hvad er det her egentlig? Der er sådan... Så skal vi bare lige have trukket pladen tilbage igen, så vi kan bruge den som bro over derovre så. Ah, smart. Åh. Oh. Åh, oh, okay, okay. Fair nok. Sådan der. Vi... Åh, ja. Oh, jeg tror den skal bruges på den der bro der derovre. Nå, den er herovre. Nej, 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 nej. Skal dreje den lidt rundt, og så skal vi skubbe den over. Nej, jeg tænker mere den bro der herovre. Ja, over ved vulkanen der. Eller den der lava der. Prøv lige at hjælpe lige. Sådan der. Sådan der. Oh fuck. Vent. Jeg bliver nødt til at trække den indad, fordi hvis den bliver trykket ned, så kan vi ikke komme over. Jeg har en idé. Vent, bliv der. Sådan der. Skide godt, man. Oh yeah. Sådan der. Nice. Vent, lad mig lige trække den tilbage. Nå, okay, fuck that. Faktisk. Nej, lad mig. Nej! GG. GG. Det er jeg der i nu. Nå, okay. Det er en sjovt kult, men ikke også gjorde det. Ja. Yeah. No. Men vent lidt, jeg tror vi skal... jeg tror også vi skal have den her... Den her, hvad hedder det, bro derovre ved den anden bro, der er herovre. Vi skal spære... hvis der er en, der hiver pælen op, vi skal spære pælene med, med stenene. Nej. Så når der... Hæv sin pæl op, så skal vi spære dem med... Jeg gør det. Jeg har en her. Ja, det er så med begge ting. Nå, okay. Men så står, kommer til at, kommer den der kæmpe sten til at stå stille så, eller hvad? Der. Og jeg kommer ikke nu. Men jeg tror, ikke, ja. Men jeg ved ikke om det skal stille. Wow, what? What the hell? Hvad så hvis vi står stenene? Nå nej, det skal ikke være der. Den skal ikke stå her. Den skal stå derovre, ja, det er rigtigt, Tommy. Løft den anden vej. Nå, sådan løber den forkerte vej. Ja. Nå. Sådan der. Den skal være der, tror jeg. Tror jeg. Ja. Oh, fuck. Ja, jeg tror den skal være der. Lige så snart den falder ned. Nå, vent. Bare vent til stenen kommer ned. Jamen lidt spæren, sådan så der den kan få fat i. Nå, men det er meningen. Spæren er ikke langt nok ude, hvis det er du ikke letter spæren. Fuck. Fuck. Men kommer modstenen ikke til at falde ned på dem nu? Nej, fordi den rører ikke spæren. Nå. Hvis det er du ikke løfter spæren. Nå. Så skal jeg løfte spæren, og lige snart den rører spæren, så skal vi lade den. Okay. Den kommer nu. Kommer nu, skal vi... Løft. Hvad så nu? Kør den rigtige retning? Det tror jeg. Og kør med den. Vi skal rulle med den, tror jeg. Jeg tror, vi skulle have gået og rullet med den. Tror jeg. Nej, fuck. Ja, vi skulle have rullet med den. Ja. Ja, det skulle man nok. Ja, vi skulle... Vent. Ja, vi skulle have rullet med den, og så skulle vi herinde. Løft spærene igen. Og så lad os få pladen ind under. Det er fordi, at spærene ikke bliver modarbejdet. Oh, what? Hvad gør du, Tommy? Det kommer til. Kør lidt, ja. Vent lidt, Åndssvagt lorteplade. Vent lidt, kommer du. Fuck sake. Hvad du skal med den, siger du? Skal jeg løfte pladen op? Løft spærene, sådan så vi kan få pladen ind under. Oh. Jeg går med. Fuck. Okay, vent lidt, så. Sådan der. Kan nogen løfte den anden spær derovre?
Nej, ikke den her. Den der pind der. Pind, vi skal løfte pinden, så vi kan presse pladen ind under. Ja. Nå. Der mistede vi... Nej, mistede vi en... Nej, det gør vi ikke. Det tror jeg ikke. Mistede vi en sten? Løft den, Tommy, løft den. Sådan der, tak. Og så gør vi bare sådan her. Sådan der. Sådan der. Og så bare lad den ligge der, og så skal vi bare stene den på plads igen. Det er de også cirka sådan. Oh shit. Sådan der. Så når den kommer nu, burde den gerne. Men vi skal hoppe på den bagefter. Vi skal hoppe på den, vi skal skynde os, drenge. Okay. Hop på hvad? Hop på sten, der kommer nu. Ja, vi skal hoppe på den nu. Nå, no. Fuck. Nej, der er ellers ikke. På den? Det er stenen. Stenen var ikke ordentligt indenunder. Nå, så vi skal have den indenunder. Den sten herovre var ikke, presset ordentligt endnu. Nu virker den. Så vi skulle have skyndet os at gå efter den, men fuck that, okay. Run! Vi skal bare stå her, og så hoppe ind over. Ja. Så bare med, at de holder på sten. Ja, der er fucking glat, man. Hvad sker der for de der spær der, prøv at se. Den hopper bare. Når fanden kommer der en ny sten? Ja, den gør den nemlig. Mange i før. Nej, men det er sådan, ja. Kommer du. Ja. Nej, fuck, nej! Nej! Ej, fuck sake. Men jeg tror, at, hvad hedder det? Vi har den. Jamen, vi skal over på den der side der med græsset. Ja, der er sådan et lille platform derovre. Ja. Ja, det er nok. Hvad laver du ham? Hvad jeg laver? Du skal bare ud, okay. Kommer ind nu. Og så skal vi... Nå, what the fuck? Jeg har den. Og så derop. Oh fuck. Ja. Yeah. Yeah. Oh, Christian, fuck dig. Oh my god. Hej. Hej, Christian. Hej, Christian, please don't kill me. Please don't kill me, Christian. No. Fuck dig. Det gik ikke. God damn it. Nå, hvad skal vi have? Oh shit, fuck. Jeg så slet ikke hullet der. Nå, jeg tror bare, vi skal hoppe. Nej, men lidt. Nå, der er nogle sten her. Jeg ved ikke, om vi skal gøre dem. Brug dem. Op med dig. Sådan der. Og så det er på tværs her. Nå, men jeg har en. Jeg tror, vi skal tage dem her. Den her. Altså, hvis du lægger den herovre. Kan vi få den op? Nej. Hvis du... Der. Prøv at vente. Her. Rukker den herovre, og så rukker den. Det var fyf. Det er det, du faldt over. Jeg gjorde faktisk. Jeg hoppede bare over. Hørte du? Der er en sten dernede, guys. Der er også den her, guys. Guys, der er også den her. Fuck, det er sådan noget. Kan jeg ikke svinge den ordentligt? Den tager en lomme. Nå, fuck that. Hvis jeg drejer den ud over kanten, hvis vi så får lagt en sten ovenpå, så vi går over. Men det er også det, vi kan bare hoppe på træet der. Hoppe på træet. Snap mig og knæp mig. Du vil så vide, jeg kan ikke lade være. Sådan der. Hvad skal vi med den her, siger I? Hvis vi får lagt pælen over kløften her, og så får lagt en sten ovenpå, så kan vi hoppe over. Sådan like this? Det kræver, at vi er to, der holder i den ende her, og der er en, der hopper ud over og trækker den over. Oh shit! Yeah! Oh, shit! fuck. Det gjorde ondt, det der. Så lad os presse den ud over kanten her, sådan så den ligger på den kant her. Okay. Så bare skub den lige frem nu. Og så få lagt en sten ovenpå den. Hold. Men skal vi løfte den op? Vi løfter den op, ikke? Vi løfter den bare op, og så skal vi bare lagt en sten ovenpå. Ovenpå?
den der, hold op. Sådan der. Så skal I slippe pinden, sådan så der er den. Nå, nu forstår jeg det, nu forstår jeg sådan det. Så I kan flakke sten ovenpå, sådan som det gør. Men nej, nej, ikke ovenpå den på den måde, skal vi det? Jo, sidder den så ikke fast? Nå, ligesom en sandwich, okay, jeg siger. Nu forstår jeg godt, hvad du mener. Og så hvis vi får lagt den her nede under pinden. Prøv at lægge pinden den anden her, så vi lægger den der nede under, sådan så vi kan få den længere ud. Det er fordi, du er blevet til at berøve det her, Arbos. Ja. Og vent, stop. Sådan der. Nå, hvor er det ikke? Oh shit. Nice. Nå, nu er det lige meget, er det ikke det? Fordi nu har vi... Den saved faktisk. Jo. Ja. Jo, det er lige meget. Nej, saved nu. Ja, den saved. Ja, det synes jeg, så, ja. Jeg så også den saved, så... Lol, det er sådan en trampolin. Nå, vent lidt, jeg har en idé. Prøv at lægge sten oven på den der. Ja. Og så vent, jeg vil prøve noget. Se her. Ah, fuck. Nå, goddammit. Hvad laver du? Den der, og så trækker du bare... Vi skal have flere, så stiller sig den anden her. Og så kan han snuppe træpladen. Nå, okay, det er ikke det. Åh, oh, shit. Og så skal vi bare vende træpladen, sådan sådan vende over mod den. Den øje, vi gerne over mod. Okay. Vi skal herover. Trampolin, eller hvad det er ikke? Vibbel. Nå, sorry. Vent. Nej, vi skal bruge sten ja, til at være vægt. Vi skal bruge sten til at være vægt her. Okay. Okay. Bare læg sten ovenpå her. Vent. Oh shit. Læg sten ovenpå den der. Nej, fuck! No. Nå. No. That's safe. Oh, nej, så hit den der op igen. Nej, det er lige meget, jeg skal nok tage den. Nå, det går ikke. Vent lidt, lad mig prøve noget. Nå, lad mig ikke. Åh ja, hvis I nu for eksempel prøver at lade stenen... Christian for helvede. Okay, prøv at lade den stå sådan der. Men hvis I lander ned på den, så skyder vi stenen den anden vej, og så mister vi stenen, hvis den rammer over på den anden side. Goddammit. Oh fuck. Goddammit, Christian. Jeg bliver hoppet her. Bare hop op. Jeg bliver også her. Bare hop. Sådan der. Jump. Hvor skal vi hen? Snakker du? Det er meget nemmere at lave en bro over til den her, jo. Åh, ja. Der er mindre afstand imellem. Ja, det er rigtigt. Der er også et sten. Men ikke kom. Nej, snakker du lidt? Fuck, jeg havde fast. Fuck. Du tog fat i mig. Hvis vi kunne få den op i stenen der. Hvad laver I? Så hvis vi er en tre stykker, der stiller... Nej, hvis vi er tre, der stiller os her, og så ligger en sten ovenpå, så er der en, der kan løbe over. Men jeg skal nok lægge sten ovenpå. Bare... Hvorfor ligger jeg ovenpå den der? Er vi overhovedet engang langt nok til at kunne... Nå, fuck. Så tæt på. Nej. Jeg kan. Nej. Fuck. Ikke. Det kan du ikke. Switcher. Oh, sorry. Oh my god, det er ikke igen. Nå, nu er vi nødt til at tage den igen. Jeg gik ikke slip. Okay. Men, prøv lige at dø, en af jer. Pas det, prøv lige at give slip. Og så vent med sten. Okay, ja. Jeg dør lige. Fuck. Nej, men vent. Det er fordi, vi kan... Uden stenen kan vi skyde os selv om, hvis der er en, der dør, men der skal kun stå én. Men jeg har den. Og ellers er der ikke nok kraft. Jeg fik den. Sådan der. Okay,
tager vi derover igen, eller? Ja, okay. Altså, det er den korteste rækkevidde, den der. Ja. Så den vil... Men betydeligt, det er nemmere nu. Og hvis I tre ryger ud over, så slipper I hele pladen. Vent. Stop. Jeg dør lige. Sådan der. Så. Så skal vi bare fremad. Tak. Læg sten ovenpå. Ja. Sådan der. Og nu kan vi have... Men stenen vejer ikke nok. Vi skal stå et par stykker hernede, okay. For der er en, der kommer. Okay, jeg står her. En af jer hopper over. Christian, løb. Ellers så bare hænger fast. Altså, deler os også fast, sådan så der er vi. Yeah. Oh, yeah. Ja, også. Det er teamwork, det var. Teamwork. Bare løb, altså. Lol, what? Bare løb. Der er vi jo med. I'm down, præcis. Hvad er det her? Okay, vi skal løfte den op af, tror jeg, ikke? Eller... Ja, oh, nej, vent, det er et svingspil, vi skal væk på den anden ende, så der er en, der kan svinges rundt sammen med tingene. Jeg tager, vi kan komme op på vægten, hvis du kan. Eller, fuck that. Jeg må lige prøve at komme over her. Sådan. Okay. Okay. Hvis det er, at du holder fat i pinden der. Lad mig stille op ved pinden der, op på toppen. Den anden vej. Det fungerer anderledes. Det er fordi, hvis I stiller pinden op på toppen, så er der tre af os, der skal hoppe op på den her. Og så er der en, der hænger på pinden og drejer rundt. Ja, gør det. Fordi det er den der har pinden, der skal dreje rundt. Mod vi andre, vi skal slæbe dig med rundt. Så hvis vi alle sammen hænger fast sådan her, og så trækker der med rundt, så burde du kunne komme op på dem der. Hvad snakker du om? Jeg kan ikke komme helt op. What the fuck? Jeg kan ikke få fat i dem der. Rock, what? Det kunne man også bare gøre. Du fik sten. Så er vi ved den sexede krop. Det kan vi så bare ikke gøre ved alle sammen. Det er min sexede krop. Så er vi ved det, du gør, for det er jo den der kickpong der. Traveler! Achievement! Hvad fik du? Det der hedder Traveler. Nå. Oh yeah. Do you like my booty? Hvordan du sidder sådan der? Hvordan Tommy, prøv lige at hoppe ned. Christian også. Okay. Fordi ellers så kan vi gå fat i den. Au. Nej. Hvad fanden? Jeg skal ikke tage på mig. Nu. Jeg tror, vi skal have vægten på den her. Jeg skal ikke tage på min lomme. Kom nu, der er to. Nej. Skal du dø? Sådan der. Er der ikke lige nogen, der kan tage fat i den igen? Sådan der, så får vi en sten ovenpå. Fuck. Ja. Lidt dyb. Eller vent lidt. To sekunder. Når man lige... Nej, vent. Samtidig. Sådan der. Nej, fuck. Goddammit. Jeg kunne lige prøve at holde. Ja, prøv lige holde den. Sådan der. Sådan der. Au, sæt den. Ikke hold den. Sådan der. Der skal mere vægt på endnu. Der er et par stykker af, der skal hænge på den, for der man... Eller er storm på den. Nej, men hvad er det, vi skal med? Hvor skal vi hen med sten egentlig med den? Det er fordi, en af os skal svinge rundt. For at komme rundt. Er det sådan, man bruger sådan en? Nej, men vi er nødt til at få fat i den sten derovre også. Oh, sorry. Vi er nødt til at få fat i sten herovre. Der er nogen, der er nødt til at tage op til den der sten, du ved. Oh, fuck. Vent lidt. Kan nogen lige... Og så bare dreje rundt. Hvis I kan dreje rundt sådan der... Nå, på den måde, nu forstår jeg det. Nu forstår jeg godt, hvad du vil. Okay, vent lidt. Lige nu har vi bare for meget vægt på. Ja, vi har for meget vægt på. I skal hænge et par stykker på siden, som så løber med rundt. Ja, jeg forstår det godt. Men skal vi have den anden vej. Nej, fordi den støder mod træet, hvis der er vi kører den anden vej. Nå, okay, sorry. Ja, okay. Guys, hvad skal vi med stenen? Skal vi bare lægge ovenpå, eller? Vi skal... Okay. Mere væk på. Meget mere væk på. Ja, vi skal nok en til Tommy. Prøv at hoppe op. Hvis jeg kan hoppe op herfra. Ja. Sorry. jeg kan ikke nå tilbage til banken nu, for nu er vi jo kommet rundt om et punkt, hvor den ikke kan komme tilbage igen. Men jeg kan hoppe sådan, så der er ikke måske få en chance for nu den. Jamen, jeg har fat i den. Help me! Okay, er I klar til at få fat i den? Jeg har fat i den lige nu. Ellers så bare tage fat i hammeren, indtil I får den bragt ned til jorden. Jeg kan ikke få fat i hammeren, han der sidder og slipper i mig. Kom nu, hvor fat i mig, goddammit. Sådan der. Tag me! Sådan der. Help me. Du skal have meget mere væk. Oh shit.
Vælge, der er to, der får fat i mig, mens den sidste person prøver at komme op. Tommy, kom op. Nej, Tommy, hop op. Nej, nej, nej. I skal den anden vej, I skal den anden vej. Hvem er det? Kæld, du hiver i mig. Den er vej. Og så skal der vej med væk på. Oh shit. No! Ja, det fik de jo. Vent lidt. Fire personer kan I så ikke godt bringe til jorden alligevel, når? Hvis det er I alle sammen stille jer ovenpå. Nej, vent lidt, to sekunder. Jeg må lige prøve at se, om jeg kan komme op på den her, ved at hoppe op på den her sten. Vent lidt. Sådan der. Prøv lige at lægge den ned. Så vi kan få stenen op. Det ser da også ikke over. Sådan der. Kan nogen hoppe på den? Et eller andet. Nå, læg den helt ned til jorden. Hvis der er I alle sammen får kravlet på den. Jamen, der er nogen, der skal hoppe op på den jo. Det er det, jeg mener. Det er lidt svært, når I vipper den. Jamen, det er godt. Jeg prøver også at holde den stabil. Sådan der. Og så en til sten ovenpå. Sådan der. Og så mig og Tommy, vi styrer den. Kom så. Hvor mange står I på lige nu? To. Med en sten. Prøv at fjerne en. Nej, vent lidt. Hiv på den måde der. Det er rigtigt. Det er lige præcis. Og så når vi kommer ind til den, anden der. Nå, Tommy, det vi skal gøre, det er bare at skubbe nedad bagefter. Og stenen falder ikke. Okay. Eller stenen der falder ikke. Nej, så Christian bliv derpå. Sådan der. Og Tommy, mig og Tommy, vi prøver at skubbe den opad. Skubbe den her opad lidt, og så tilbage. Og så tilbage, sådan der. Eller min vej. Og se, hold den. Godt der. Skal højere opad. Eller skal I ned i vægt, eller op i vægt, hedder det jo. Vent. Sådan er det, jeg er oppe i væk nu. Sådan der. Er du oppe i væk? I skal ikke løfte den så meget fra jorden af. I skal flere op og stå på den. Det er det, jeg prøver på. Tommy, kan ikke komme op, eller? Vi... Nej. Tommy er nede. Det sidder bare fast, ja. Oppe i den højde der, faktisk, skal vi oppe i. Okay. Ja, okay, jeg forstår det. Nej, vent lidt. Sådan der. Okay, vi er alle. Men det er bare lige snart, vi kommer hen til den der sten der, så... Okay. I tre, I bliver der på. Okay. Hvis vi kommer op i den højde her, så kan jeg hoppe af, Tommy, og så Tommy, kan vi rykke lidt, og ja, så hoppe ja, op. Ja, jeg er klar på den. Sådan der. Se, min mand slapper af. What the fuck, min mand slapper af. Sådan der. Er du på nu, Benjamin? Nu står jeg på den. Så skulle jeg slippe den lige en gang for at få bedre fald. Nej! What? Hvorfor gik han tilbage af sig selv? Oh nej. Goodness, det var fuck. Bavn. Goddammit. Skal vi tilbage med den så, eller hvad? Ja, vi skal tilbage med den. Det... Goddammit. Jeg tror da, jeg så lige pludselig gik han baglæns. Jeg tror, den er taget fast i rebet. Nå, kunne jeg gøre den ikke. Sådan der. Vi er nødt til at sætte sten ovenpå den igen. Jamen, vent. Sådan der. Sæt stenen i. Er der nogen, der kan hive sten? Sådan der. Yes. Okay, og Tommy, du kommer så om på den. Okay. Bange mand med hovedet først. Sådan der. Okay, jeg har den. Og sørg for, at sten den kommer op til at blive der. Ja. Okay. Er du klar på Benjamin? Ja. Okay. Jeg kan godt lide bare hænge af den, Benjamin. Vi skal bare blive med at dreje. Hvis vi kører med den højde her, så kan vi bare blive med at dreje, indtil vi når over til... Ja, det er også det, jeg prøver. Hvem er det, der drejer? Er det også, der drejer? Nej, det er mig. Bare bliv ovenpå den. Sørg for, at I bliver ovenpå den. Vent lidt. Vent. Sådan der. Har du den, Benjamin? Eller? Kom nu! Hvis I drejer meget længere rundt lige nu. Vent lidt. Okay, vent lidt 2 sekunder. Bliv der. Vent. Sådan der. Nøj. Sådan der. Du er oppe på den. Hvad laver du? Nå, men jeg skal længere over. Stenen er over ved jeg jo. Nå, den vej. Undskyld. Ja, okay. Du skal bare... Nej, kan vi ikke engang det? Jo. Det kan vi sgu da ikke. Hvad snakker du om? Vent 2 sekunder. What the fuck, Benjamin? Prøv at fjerne stenen og lad en af jer stå på. Så kan det være, jeg kan løfte jer op. Nu må det er, vi står her. Nå, lige så hvis jeg... Nå, er det rigtigt? Ja, god idé.
Okay. To sekunder. En af jer stiller jeg lige på. Jeg er på den. Jeg skal lige have fat i helt ud i enden af den her. Hop. Ja. Sådan der. Ja. Bliv ved. I blev selv lige nødt til at dreje. Christian, flyt dig lige. Jeg hænger ud over kanten. Jo. Sådan der. Kan jeg... Hvad siger du? Jeg hænger ud over kanten. Kan vi... Jeg kan ikke... I blev selv nødt til at trække i den over, vi er. For at dreje. Sådan der. Løft den. Åh, fuck. Nogen løft den. To sekunder. Jeg skal lige op af det sted her. Sådan der. Løft mig op. Ej, det er en sovetest. En sovetest, ja. Sådan der. Hjælp mig. Oh my god. Jeg har den her. Hvad er mig? Hype. Hjælp mig bag. Åh, fuck. Nej, nej, nej. Men hvad skal vi så hen nu? Hvad fanden skal vi bruge stenene til? Det er faktisk det, der undrer mig mest. Kan vi hoppe over? Men kan vi ikke bare hoppe over? Nej, jeg tror, vi skal bruge den herovre til den her... hvad hedder det? Til den der... fucking træpæl, der er over på den anden side. Ja. Mm. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Hvad er det for en lyd? Vind. Det er vind. Ja, hvad der for? Det er vind. Det er nogen bag ved dig, Christian. Ja. Der er ånder. Vent om. Vent om nu. Men der var ikke nogen. Men skal vi ikke bare over på den anden side? Ser du like, hun taler. Hvordan kommer vi egentlig tilbage igen? For vi kan hverken komme tilbage, og vi kan ikke... Nej, det vi skal. Vent lidt. Jeg tror, vi skal have sten over på den anden side, det er derfor. Er der nogen, der lige kan få den? Kan vi ikke lige få den længere ned, den her? Kunne vi bruge de her? Den planke her. Fuck. Kan vi... Den må... Vent lidt. Okay. Kan vi... Gør lige, som vi gjorde sidst. Vend pinden tilbage igen. Sådan der, og så drejer jeg mig over til det sted, der jeg stod før. Fordi så kan jeg løbe over, og så kan jeg vippe noget ned til jer. Nå, men det er ikke det, der er pointen. Det var mere, at vi skulle få de der sten over på den der, hvad hedder det, træpæl derovre. Nå, ja. Lige over for, hvor du er nu, hvor du hænger nu, der kan jeg komme over, hvis der er, at I drejer mig rundt. Ja, der er nogen, der er lige nødt til at hjælpe mig med at... Vi skal have mig et væk. Benjamin, er du nødt til at trække tilbage, så? Kør lige op. Jeg kan ikke trække tilbage. I trækker den modsatte retning af, sådan der. Hvorfor holder du i min hoved? Sådan der, hvis I lige får stenene på, så kan vi fuck. Nej. Goddammit, Christian, stop! I drejer den forkerte vej. Sådan der. En med stenene. Så er vi for lille. Vent lidt. Oh shit. Sådan der. Og så skal vi op på den her. Sådan der. Nej. Træk den tilbage. Goddammit, Christian. Væk med dig, fucking her. Sådan der. Hvad laver I? Op med den. Eller giv mig en. Kan du sende? Ja. Sådan, jeg har den. Nej, fuck. Jo, Christian. Fuck. Hvad skete der med Kenneth? Han retter bare lidt rundt. Nå. Ja, han retter bare lidt rundt. Jeg gør det. Guys, husk, hvis vi ikke klarer det her, så dør baby. What? Dør baby. For helvede, mand. Så må vi ikke sove. Chicksauce killer. Ja, netop, så må vi ikke sove. Sådan der. Nice. Og så tag den anden også. Skal jeg tage mod den? Ja. Skal vi have den op? Vi skal have den. Vi skal have den begge to. Sådan der. Sådan der. Hvad hedder det? I kan løfte den op, kan I ikke? I bliver nødt til at løfte den en lille smule. Nej, men det var mere... Så der, Tommy, løft den op. Og man kan ikke nå den herfra. Altså, hvis jeg lige tager dig? Nej, det tror jeg ikke, det hjælper. Men I skal løfte selve... I skal løfte selve den der nede. Ja, vi skal løfte den der nede. Den samme omgang. Help me! Lol, Tommy, det gjorde det faktisk. Ja, yeah, det var det, jeg tænkte. Så skal vi bare have fuck it! Og hvad så, hvis jeg hiver i dig, Benjamin eller noget andet?
Jeg har... Jamen, hvis det er... Jamen, det er fordi, jeg skal op på den sten her. Den sten er lige ved siden af, du skal op på. Åh, hvad er der næsten? Jamen, der! Nu er der! Gas! Jump! Skal I bare sende den næste over, for hvis vi er to år, så... Saving. Men vent lidt, skal vi... Men vi skal stadig, hvis vi skal bruge stenene, jo. Åh, fuck. Det er det, jeg tænker. Skal vi bruge stenen? Det tror jeg faktisk ikke. Men hvis vi er to herover, så kan vi sagtens få bippet den der. Nej, okay. Jeg tror faktisk ikke, vi skal bruge stenene, skal vi det? Hvordan kom vi derover? Nå, kan vi bare gøre det? Vi bruger hacks. Jeg tror, der er en af os, der skal op og have fat i den der. Er det ikke det, vi har brugt? Jeg tror, vi skal have stenen. Men jeg er lige ved at tro, vi skal faktisk skal have den med over. Ja, vi skal skubbe den anden vej ind. Åh, Tom, du tænkte på. Ja. Eller bruge pinden, måske? Tror du det? Jeg tror, det er lidt lige meget. Hvad med at bruge pinden? Ja, en pind, ja. Jeg gætter på, at vi skulle bruge pinden, og så skal vi knække den der i midten der. Oh my god, hvis ikke du var... Jeg havde ikke tænkt over, at du var brugt. Det er svært at sige. Vi kan have den bragt ned til jorden, den her. Sådan der. Vent. Så kan jeg stikke pinden ind. Ah, det er godt. Ind, Tommy. Stik den ind. Ligesom den. Den skal vende den vej, jeg drejte nu. Den skal, det, ligesom hund eller hat. Sådan der. Nej. Åh. Vi skal have den. Nej, den anden vej. Der. Guys, hvor er mit ben hen? Guys, prøv at se mit ben, det er væk. Jeg har kun et ben. Yeah, what the fuck? Dit ben er væk. What the fuck, hvad er der på røv? Dine ben har vi i røv. Yeah, what the fuck? Hvem er det, Carl? Jeg tror, jeg kan komme op igen. Jeg tror, jeg kan dreje den så meget, så jeg kan komme op igen. Men, Tommy, du skal sætte den under sådan noget som du. Sådan noget som du skal den. Ja. I det pæle der. Ah, fuck. Der. Og se nu, når man... Jamen, vi skal bruge de to stikker. Men der er to pæle. I skal ikke have en inden for hver sin side, ikke? Hvor den anden? Der er ikke kun en. Der ligger en... Der lå en på hver sin side. Nej, der lå en oppe i toppen, og... Der lå en oppe ovenpå. Men, prøv at vente, jeg tror faktisk måske, jeg kan få så meget fart på, så der jeg kan hoppe hele vejen. Hvad skal der for din ben? Hvad skal der stå med røv af, mand? Prøv at vente med at stikke pinden eller noget. Sådan det kan måske være. Åh, det er fordi, jeg... Hvad prøver I på? Nå, I prøver at svinge. Nej, vi kan ikke... Men prøv at vente med pinden, jeg tror, jeg kan få nok fart på. Så jeg kunne holde op. Fed skud. Ej. Du var ikke tilbage. Ja, what the fuck, man? No, hvad fuck var det, der stoppede fra den der? Au. Jeg skal lige til at rejse mig. Klask, hva'? Vent. Hvad er I sat i vejen? Ingenting. Det er alle andre, der går i vejen på den. Jeg tror bare, det er generelt den selv. Nej, fordi den burde kunne dreje hele vejen rundt. Oh fuck. Jeg ved ikke, I'm sorry. Jeg tror, for jeg har næsten... Man kan godt få nok fart på. Fordi jeg kan se den der. Vent, er der en pind? Stikker pinden op for oven, indenunder? Fordi jeg kan næsten dreje hele vejen rundt. Vent, Tommy. Lige at... Men jeg tror, hvis I kan få prikket selv den der pind, der ligger der, som ligger i vejen, så kan den dreje hele vejen. Sådan der. Så den ikke fast nu, eller? Kom, der er en pinde op. Ja, hvis vi kan få skubbet den pinde ned, så kan jeg vippe det op. Jeg har fået den ned. Vent. Nice. Det er som om den ikke gider, faktisk. Oh shit, okay. No. Er der nogen på den anden side, som jeg lige kan tage imod den her? Hvad laver I? Vi prøver at få den siddet fast med pinden. Nå, no, men bare prøv at vende. Fordi jeg tror, jeg kan få den med den her. No. Det kan du sagtens sige.
Men lidt. Og vi kan... prøv at se den kan beep hele vejen rundt. Og... hvornår skal vi sætte den ind så? Nej, vi skal ikke sætte den. Bare prøv at vente. Hvis... vent. Hvad mener du? Nå, for eksempel hvis nu vi er vipper. I bliver nødt til at slippe den anden ende, ellers så kommer vi ud af den. Det er sjovt. Ah, fuck. Se! Oh, det er det kunne man godt. Tænkte sikkert ikke, hvad meningen på sådan var sådan. Det er lige meget. Det virkede. Ja, det er lige meget. Hvad laver du så? Det dræber mig selv. Nå, det er så større, det burde kjort. Jamen, nu er vi her fire personer, skal vi så ikke bare hænge os i den her, og så åbne porten? Nå ja. Er der overhovedet nogen, der kan nå at mase sig igennem derovre? Ja, ja, ja. Gør det. Få den op. Vi kan ikke få den længere op. Ja, jeg kom igennem. Nice. What the fuck, hvorfor jeg kan komme op? Fuck dig. Jamen, sæt det bare ud over kanten. Christian, goddammit. Har den safet? Nej. Nu? What? Hvad var det med? Hollywood. Hvad? Vi er gode. Vi klarede hele spillet. Easy. Easy peasy. Ja, Christian, nu kommer du fandme med mig ned. Med en ingenuity. Hold, vi kan ikke få fat i de der, tænker jeg. Kan vi ikke det? Jo, nu kan vi. Hvor ser jeg? Vi har et A med os. Et A. Vi har et A. Hvad ved I, jeg har et A. Jeg er en Benjamin, der vil have med os. Prøv at se, jeg har et A med mig. Har du et A med dig? Ja, prøv at se. Jeg kan slet ikke kigge så højt op. Jeg vil have et X med mig. I mit X. Er et M. Ja, det er M. Skal vi se, det der M, tag ud. Tag alt. Fuck. Nej. Oh. Ui. Fuck. Let's go to det to. Fuck. Bye. Fuck. Der er en del mennesker, der er alligevel lavet se, det. Se, nu har jeg 2 A. Jeg har 2 A med mig. Sådan er det rigtig asshole med. Jeg har taget C med. Vi tager det. Arbejder du helt nu? Hvad siger du? jeg er langt over. Hvad er du for en bukser? Jeg har 2 A'er. Jeg tænkte fandme nok, der er sgu en artikel med, at du skal bakke det der skide skib ind. Det der store fragtskib. Det skal du bakke ind. Hvad fanden? Og så er der også en for at køre 50 km i en skraldespand. Okay. Det er fandme alligevel meget. Vi har løbet 11 km i løbet af det playthrough. Ja, holy shit. Der står det derinde. Det er fedt, at I gør det på den her måde her. Skal I ned? Skal vi ind og æde? Skal vi ind og æde? Ah, fuck. Jeg tror nok, jeg tager det y der. Hvad fanden er du har, mon? Ja, jeg fik et ø. Sådan der. Hvor sidder mig? Hvad så, hvis man finder et bogstav, man kan stave til, mens man falder, og så får man en demon? Okay. Hallo. Good luck with that shit. Stave til asshole. Kan man stave til asshole, og så får du en eller anden demon? I stedet ikke. Det er ikke, hvad det kommer. Hvor gammel er spillet? Den er rimelig ny. Den er ny. Ej, jeg ved ikke hvor gammel det er. Det er sådan, tror jeg, en mindre end en måned gammel. En uge måske. 2 uger. Okay, så er det ikke særlig gammel. Nej. Hvad er du ældre, ham? Ja. Hvem falder sidst ned?
tror jeg, jeg gør. Der er ikke nogen, der er ikke nogen længere op end mig, så... Dammit! Hvor mange falder vi ned? Shit. Hvor mange er der overhovedet af de her? Hvem? Nå, det er alligevel... Humilfoen Flat er alligevel temmelig gammel. Nå, er det det? Nå, okay. Hvor lang tid? Det er fra den 22. juli 2016. Nå, okay. Hvordan kan det så være, at den er kommet på Steam først nu? Den har været på Steam siden 2016. Nå, random. Det er jo mærkeligt. Var det ikke Early Access, mener jeg? Early Bøle. Jo. Early Bøle. Nå, så er den ikke Early Access mere, så? Det startede egentlig ikke ud som et Greenlight-projekt. Det gør det, hvad det er for. Nå. Så stopper det, er vi? What the fuck? I'm Batman. Åh, jeg har fat i din numse. Jeg står på dig, what the fuck? Ja. Take me. Okay. Hvor langt er der lige ned igen, holy shit. Ja, yeah, holy shit. Der er godt nok mange, der har lavet det her spil, faktisk. Jeg kunne give dig ikke mere farvel. Whee! Ikke et indie-spil mere, nej. Ja, det er et triple A-spil, har vi. En triple A? Det er meget bedre end Call of Duty. Ja. Ja, Portal. Portal. What the fuck? Og nu er, nu er I i bunden, tror jeg. Åh ja, holy shit. Og så kommer så starter forfra. Så det er bare forfra på endnu højere sværdeskrædder. Det var i starten i spillet. Hvor... Wait, what? Oh, nice. Og så kommer endnu mere rulletekst. Min er også stoppet. Guys, hvor mange leveler er der? Åh, lad os starte helt i starten igen og prøve. Nej, okay. Nå. Nu er vi tilbage igen. Jamen, det var det spil. Det var det spil. Nå, vent. Det er... No. I skulle have set... Ja, hvis I trykkede på Hide UI, så kunne I se den der lobbybane, der var. Nå. Ja. Det kender vi godt. Best game ever. Helt klart det er 32 kroner. Har vi virkelig spillet 5 timer? Ja. Fuck. Jeg har ikke bandet videre. Godnat du. Jeg glæder mig til at se om de laver flere baner siden. Ja, det kunne være fedt, hvis de lavede noget workshop, eller Steam workshop til det. Jamen, vi mangler en klar julebane, okay. Skal vi så købe næste gang? Nu skal vi købe... Bonyporn. Bonyporn. Vi skal købe... Men guys, skal vi prøve at se, om vi kan få alle typer? Light, no. Guys, skal vi se, om vi kan få alle typer? Åh, oh, sjæl og luk med det shit. Ah. Nu skal vi spille Overwatch. Nå. Destiny 2. Dying Light. Killing Floor 2. Sover. Sover filmmaker. Sover filmmaker. Eller racist. Også det. Ja. What? Den er ikke igen. Nå jo. Tommy vidste først, at Reckling, det... Det er også sendes uden VR til computer. Nej, ikke kræver det. Wake Room til computer også? Ja. Uh-huh. Men det er bare jo, at man skal bruge, bruge VR. Jeg tror, at man måske kunne spille det uden. Det er ikke ligesom VR-chat. Wake Room? Nå nej, det er... Ja. Man skal ikke bruge...